I am Nutvi. Now, you are what I made you! De to Avatar-film er begge på en henholdsvis første og tredje plads over de bedst indtjenende film nogensinde. Prøv lige at tænke over det. Avatar-filmene har tjent flere penge i biografen end populære film for franchises, såsom Star Wars, Marvel, Harry Potter, Ringenes Herre og Jeg kunne blive ved. Filmen har fået negative kommentarer efterfølgende, særligt på nettet, men det virker til, at publikum er fuldstændig ligeglade og bare vil have mere. Og det får de, for James Cameron, instruktøren bag Avatar, har allerede gang i hele tre efterfølgere mere. Og grundet filmenes succes virkede det nærmest uundgåeligt, at der skulle komme et spil sat i det populære univers. I 2017 blev Avatar Frontiers of Pandora annonceret, og det blev Ubisoft og deres studie Massive Entertainment, der løb med opgaven. Massive har tidligere stået bag The Division 1 og 2, og står også bag det kommende Star Wars-spil Outlaws, som udkommer her i 2024. Avatar Frontiers of Pandora er et førstepersons skydespil, og du spiller som en forældreløs indfødt Na'vi, der har været fanget og trænet som soldat af den onde menneskelige organisation RDA. Spillet foregår omkring årene, hvor den anden Avatar-film foregår, altså Avatar The Way of Water. Spillets historie er også kanon, men historien er helt sin egen og har til opgave at udvide loren og universet på samme måde som nyere Star Wars-spil, som for eksempel Star Wars Jedi Fallen Order, også gør det. Men er det lykkedes Massive at lave et godt spil? Og er Avatar-universet overhovedet værd at udforske? Alt det og meget mere skal vi finde ud af nu. Hej alle sammen, og velkommen til den her anmeldelse af Avatar Frontiers of Pandora. Hold nu kæft, mand. Jeg har glædet mig rigtig, rigtig, rigtig meget til at snakke omkring det her spil. Det er længe siden, jeg har haft så mange følelser og tanker og så videre omkring en spiltitel. Og derfor så var det også vigtigt at have et stærkt hold at diskutere spillet med. Og det må man sige, vi har i dag. Lad os starte med at sige hej til den klogeste af os alle sammen. Janus Asseris, goddag. Hej, det er mig. Kæmpe fra kæden. Hej Morten, hvad så? Du har også mange tanker om det her spil. Det har jeg i hvert fald. Du skrev faktisk til mig, du så tror sådan en dag eller to efter, du havde fået koden til det her spil, mm-hmm. at du havde, bogstaveligt talt, jeg mener mange ting. Ja. Hvad hedder det? Og jeg har chattet lidt med Michael også. Vi har ikke spoilers. Ej, jeg ikke skulle noget til at sige, noget, skal men, ikke sidde men vi var nødt til lige at få styr på nogle ting. Morten, jeg skal lige høre, når folk hører det her, er Game of the Year-podcasten så kommet noget? Ja. Godt. Den her episode, den udkommer den 31. januar, nytårsaften, kl. 22. Mm-hmm. Så folk har noget fedt at høre, når de har tømmermænd dagen efter. Det er måske David og Michael, som jeg så lige introducerer for dig her, de har jo ikke hørt det afsnit, jeg så refererer til, men de kan jo næsten regne ud af, at der er noget Avatar med. Hvad hedder det? Det kan være, vi skal sige hej til de to andre baryler, der er med her. Og det er Michael Engelbrecht, som anmelder spillet på Arkaden.dk. Goddag, Michael. Goddag, goddag. Har du det godt? Ja, jeg har det godt. Og hvor var det dejligt at se det team, vi skal snakke omkring det her spil i dag. Jeg er så spændt. Ja, Janus og mig skrev lidt frem og tilbage om nogle små ting, der ikke spoilede noget, og jeg er virkelig spændt på, hvor I alle sammen lander hen. Det, sådan må jeg faktisk også indrømme, sådan har jeg det også. Ja, og så lad os sige hej til sidste medlem af den her debat, og det er David Davil. Goddag, David! Hello, hej Morten, hej gutter. Altså, den her episode udkommer som sagt den 31. Og du sidder her med en fucking nissehue på. da du sagde det, så har jeg faktisk også over at tage den af, men nu har jeg ligesom troet lidt, at det var Christmas. Ja, nu er jeg committed, men nu tager jeg den også af om et øjeblik, fordi jeg ligner en fucking noob med det her, altså. Yeah. Ja, for der er jo ikke noget juleagtigt på. Nej. Jeg sørger for, der skal ikke være noget jul i den her podcast, den kommer efter jul. Nej. Ja, det er rigtigt. Det man ikke kan se, det var, David han havde en nissehue på, med sådan en Star Wars nissehue, som havde Yoda ører ud til siden, og så havde Michael, han har et juletræ i fucking baggrund. Jamen, jeg rydder også lige op, inden vi fortsætter. Ja. Og ild i bejsen. Smid den i bejsen. Hvad hedder det? Prøv at høre.
Lad os bare hoppe direkte ud i og snakke omkring, jamen, hvad fanden, hvad er jeres forhold til Avatar-universet? Og havde I glædet jer til den her titel, inden den kom? David, skal du starte? Det kan jeg godt. Jeg havde mit forhold til Avatar-filmene, jeg havde faktisk lige set Way of the Water. Og da den her blev annonceret, så havde jeg faktisk glædet mig en lille smule, fordi man kan sige, at jeg var ret træt af Far Cry-spillene. Selvom det her måske ligner mere eller mindre et overlay af det, så synes jeg stadig, at det var spændende, at vi ikke skulle se Far Cry 7 i år, men vi nu fik lov til at prøve, at de prøvede lidt noget andet, og så kan jeg rigtig godt lide Massive som udvikler. Så jeg var spændt, og altså, jeg er ikke den store Avatar-fan som sådan. Jeg synes, de er ok. Hvad synes du om Way of the Water? Jeg synes, den var ok. Okay, hvad vil du give den fra 1-6? Jeg vil nok ligge på en 3'er. En 3'er, okay. Ja, fair nok. Det er noget vrøvl, meget af det, og det er faktisk ret dårligt meget af det. Men jeg synes simpelthen, jeg så den i noget IMAX i USA, og det var altså fucking flot. Altså, det var virkelig, virkelig flot. Og det var det eneste, jeg synes, der var fedt ved filmen, det var det her 3D og de her fisk, der fløj i hovedet og sådan noget. Men det var mere sådan en rollercoaster ride, end jeg synes, det faktisk var en god filmoplevelse. Ja, okay. Michael Engelbrecht, hvad er dit forhold til Avatar-universet, og havde du glædet dig til det her spil? Du, altså, det har du, for du meldte dig fucking med det samme til at sige, den tager jeg, den vil jeg gerne anmelde. Og det gjorde jeg. Jeg er jo modsat David, så elsker jeg jo Far Cry-modellen. Så jeg kan jo godt lide alt det her, hoppen rundt og små ikoner og løbe i den retning. Så jeg er hooked på det. Avatar 1 har jeg set. Det synes jeg var en fin film, og var inde i biffen. En god oplevelse. Avatar 2, den vil jeg gerne se. Jeg nåede ikke i biffen, og så har jeg kigget på den utrolig mange gange på Disney Plus, og vurderet, at den hedder mig lang. Prøv lige at stoppe der. Alle film er blevet for lange, okay? Ja, kan jeg være enig om det? Jeg er fucking træt af, at alle film i dag skal vare fucking 3 timer. Hvad blev der af i gamle dage, da en film, der var lang, den var næsten 2 timer? Det er en lang film, hva'? Sådan var det i gamle dage. Nu er det kraftedet i mamesen. Altså, alle er bare The Irishman, altså, hvor det tager fucking 5 år at komme igennem det. Jeg må bare... Nu har du lige trykket på et ømt punkt for mig der. Fordi jeg er så pissetræt, og det er fordi min kone. Min kone, hun er sådan en... Jeg er natteravn. Jeg er sådan en B-menneske. Jeg er sådan en vampyr nærmest, ikke? Så jeg kan godt lide at være... Hey, jeg kan sænke klokken fucking 5 om morgenen. Jeg er et voksent menneske. Jeg bestemmer selv, hvornår jeg sover. Min kone, hun arbejder som socialrådgiver. Så selvom hun er et voksent menneske, så er hun underlagt en masse regler og normer, som samfundet har stillet op for, hvornår man skal i seng. Så hvad hedder det? Hun går i seng klokken 10 aller fucking senest. Og når man har lagt børn til at sove, vi begynder at lægge børnene til at sove sådan omkring klokken 7, så sidder man og hyggestakker lidt, og så går vi væk fra værelset sådan omkring klokken 8 cirka, så er vi ude for børneværelset. Det giver 2 timer, hvor man kan sidde sammen og lave et land, og der kan vi aldrig nå at se en fucking film, fordi en ting er, det tager lang tid for mig at beslutte mig for, hvad vi gerne vil se. Så er de 2 timer allerede gået, når man har siddet og kørt hele Netflix igennem, ikke også? Men så dernæst, så kræftede jeg med, hvis jeg har forberedt mig til den der film, skal vi se, så den er 2 timer og fucking 45 minutter. Nå, jamen den skal vi så ikke se i dag. Så sidder man og leder forgæves efter noget nyt. Er jeg den eneste, der har det her problem? Nej. Nå. Nej, helt det samme. Det er voksenlivet. Vi gør det samme. Vi sidder og scroller igennem og leder efter de korteste film, vi kan finde derinde. Ikke? Så har man brugt en halv time på det, og så når vi sådan et punkt, hvor vi siger, vi nåede det ikke i dag. Fuck, det er nederen altså. Det må jeg bare sige. Janus, har du slet ikke det her issue? Nej, fordi det er jo bare mig på pinden, ikke? Så det kan jeg godt. Men altså, jeg vil sige til gengæld, Morten, at lige præcis det der problem, som man siger, det var derfor, at jeg begyndte at se serier rigtig meget sammen med min kæreste dengang. Fordi det var lige præcis det der, det var sådan helt dernede, hvor at når børnene er små, vågner de jo bare i tid og utid, og er sådan, hey, klokken er 23:35, nu skal jeg være oppe, ikke? Ja. Og det er lidt nederen, så derfor så er det rigtig fedt at have sådan noget i små bidder, og måske endda sådan nogle, de der sådan lidt, det er jo typisk sådan, så komedier, de er sådan 25 minutter, og det er lidt seriøse ting af en time, eller 55 minutter, eller 50 minutter. Mm-hmm. Så hvis man virkelig har presset med det der barn, der skal vågne hele tiden, så kan man gå ned og se en eller anden komedier. Det kan også godt fungere, ikke? Problemet er, at jeg har konsumeret alt indhold, der er godt derude. Jeg har konsumeret det. Der er ikke flere serier tilbage, og The Golden Age of Television, den er slut, mine damer og herrer. Nu breaker jeg det for jer. The Golden Age of Television er fucking over. Der bliver ikke lavet
Jo, selvfølgelig er der stadigvæk gode serier derude. Hvis jeg lige skal komme med en anbefaling, så kan jeg anbefale at gå ind på Netflix og se den animationsserie, som hedder Blue-Eyed Samurai. Det er en af 2023's absolut bedste serier. 8 afsnit, cirka mellem 45 til en time i varighed. Det er fucking guld. Hvis man godt kunne lide Arcane, det her det er bedre. Arcane kunne jeg rigtig godt lide, og det her synes jeg bedre end Arcane. Den har sådan lidt en Arcane-esk artstyle, ikke så oliemalerisk. Det foregår i Japan, men det er lavet af et amerikansk forfatterteam. Så du ved, du har den her vestlige historiefortælling i. Det er sådan, man sidder tit i film- og tv-verdenen og snakker om, hvordan fanden får vi skrevet de der kvindelige karakterer? Hvordan er vi får lavet nogle fede historier om kvinder? Fordi, prøv at høre, der er lavet en milliard historier om mænd, vi har set dem. Lad os nu begynde at få nogle kvinder i forsædet. Det mener jeg, det er sgu ikke noget med at være woke eller noget som helst. Det er bare, der er spændende historier. Og Star Wars har vist, hvordan man ikke gør det med Rey for eksempel. Rey er en fucking kedelig karakter. Det kan være, hun starter spændende ud i The Force Awakens, bliver endnu mere spændende i min optik i The Last Jedi, og så ødelægger de hende fuldstændig i Rise of Skywalker. Men Blue-Eyed Samurai, det er sådan, man fortæller fucking historier om kvinder. Det er fucking godt. Hold kæft, hvor det er en god serie, mand. Det er den mest blodige, altså sådan over-the-top fucking serie, jeg har set i lang tid. Altså, der er folk, der bliver gottet og mister lemmer hele tiden, og du ser hver eneste bloddryp. Det er fucking godt. Altså, Quentin Tarantino, han kommer til at sidde og se den serie og sige, holy shit! Og de bruger endda hans Kill Bill-tema som en lille homage på et tidspunkt i en af de første episoder. Er det rigtig, rigtig fedt. Kill Bill er også en fed film. Det er det. Nå, hey, nu snakker jeg om alt muligt pis. Vi skal snakke om Avatar. Mm-hmm. Mm. Spørg mig, hvad jeg synes om Avatar. Nej, men jeg vil ikke spørge dig, nu skal vente. Universet. Ja, filmen. Kunne du lide filmen? Jeg er jo på hold med vores mand, Paul Tassi, herovre på Forbes, at det er et fascinerende koncept, det her med, at verdens dyreste film, eller verdens mest indtjenende film, i hvert fald på det tidspunkt, kom og så bare gik. Altså forsvandt ud af sådan ligesom the public eye, eller sådan, du ved, hvordan kan en film, der tjente så mange penge og var så hype, ligesom på den måde ikke have nogen memes, ikke have noget som helst, det er ikke noget, man refererer til, der er nada snak om, den forsvandt bare ud af alting. Og så kom der goddamn en film nummer to, eller det blev annonceret, at der skulle komme en 2, 3 og 4 film, ikke? Man bare sådan, what? Det mest uventede og unødvendige nogensinde overhovedet. Nå, og jeg må også sige, at hvor jeg synes, at etteren var virkelig, virkelig super sindssygt flot fortælling om en historie, man har set 100 gange, så er toren en virkelig, virkelig flot, sindssygt lækkert lavet fortælling, man har set 100 gange. Så ja, virkelig, altså det er ikke popcornfilm vel, men altså det er spektakulært, det ser sindssygt ud. Altså hvordan fanden får de Sigourney Weaver til at være en lille pige? Hvordan får de Kate Winslet og Zoe Saldana til at være 2,5 meter høje, blå, indfødte mennesker? Det er for vildt, det er for sindssygt. Altså man er købt ind i det 100%. Man er bare sådan, jamen det er jo, hvor har de skaffet de der blå dudes hen til at spille det her, ikke? Altså det er CGI på et kæmpe højt plan, men historien er jo så absurd ligegyldig, at man er jo, altså det er så skuffende, ikke? Altså det er så plat. Man har forset hver eneste fucking sekund af 5 timers film. Så det er fucking nederen, og dermed har jeg ikke så store forventninger til det her spil. Fordi yep. Jeg bare var sådan, who cares? Havde jeg spurgt dig, Michael? Ja, du spurgte om Avatar, vi snakkede om, at Toren var for lang. Nå, jeg kom ud på mit rant, ikke også? Ja. Og så glemte jeg lige, jeg kørte. Hey, men hey, I vil gerne høre, hvad Morten Urups mening er af den her film. Jeg er af den holdning, at James Cameron aldrig nogensinde har lavet en dårlig film. Og det står jeg fast på, for jeg har ikke set Toren til Avatar endnu. Hvad hedder det, som jeg har hørt, skulle være rigtig skidt. Hvad hedder det? Jeg synes, den første Avatar-film, jeg kan huske, der kom sådan et backlash ret hurtigt bagefter, da filmen kom ud. Det er bare fucking Danse med Ulve. Og nu siger jeg har set Danse med Ulve. Det kan godt være, at konceptet er det samme, men det er ikke fucking samme film. Og jeg kunne bedre lide Avatar, den første film, end jeg kunne lide Danser Mule, det skal jeg helt sige. Om det er bare Pocahontas, det er muligt. Ved du hvad? Avatar er sgu også bedre end Pocahontas. Har I set den lorte film, der er Pocahontas? Og lad ikke nostalgien nære jer. Det er en fucking dårlig film. Jeg prøvede at se den med min datter. Min datter, hun sad og tænkte, kan vi ikke se noget andet? Jo, skal vi sætte Avatar på? Helt sikkert. Hvad hedder det? Så gjorde vi det. Det er løgn. Så gør man ikke for en god historie. Men jeg synes, den første Avatar-film var god. Det var jo den, der
man kan jo ikke tage fra den første Avatar-film, at den på alle ledere kanter revolutionerede filmlandskabet. Altså, det gjorde den. En ting var, at det var den her kæmpe store CGI-film, ikke også? Altså, som også bare pushede grænserne for, hvad man kunne med computergrafik i film. Men det var også den film, der introducerede og gjorde 3D-formatet til en ting. Det er den, der er skyld i, at vi så mange år i træk skulle fucking have de lorte briller på, hvis det var, vi ikke lige kunne gå ind og finde en fucking 2D-version af den film. Og det gjorde jeg altid. Jeg hader 3D. Men jeg kunne rigtig godt lide 3D i Avatar-filmen, den første. Og da toren så skulle komme, så grinede alle af James Cameron, fordi at han havde annonceret, at jeg laver 5 film. Jeg har allerede 5 film i støbeskeen. Og folk var begyndt, sådan at hate på Avatar, og sagde, du kommer aldrig, prøv at det, du har lavet den dyreste film, den har det alt for stort budget, du kommer aldrig til at tjene de penge hjem igen, og bum, så laver han det kraftedeme med mig igen. Avatar 2 er jo den mest set film nogensinde. Så altså, det er jo godt gået. Man kan jo ikke andet end tage, hvad kan man sige, ja, Nick anerkendende til ham på den front. Og derfor har det jo også været uundgåeligt, at der skulle komme et spil. Og det er jo så Ubisoft, der har fået lov til at stå for det. Jeg er jo ikke den store Ubisoft kind of girl, så jeg var nok en lille smule skeptisk. Men kun forsigtigt skeptisk, fordi jeg mener faktisk, Ubisoft står i et spændende sted i deres eksistens lige nu. Fordi de har faktisk ikke haft de helt store salgshit, når man kigger på det store marked. Men okay, nu har Assassin's Creed har lige klaret sig ret fint, ikke? Men anmeldermæssigt og sådan nogle ting, så har det ikke klaret sig super godt. Og de er sådan, altså, det går dårligt. Der har været en kæmpe fyringsrunde og alle mulige ting her i 2023, også i 2022 for den sags skyld. Så man kan sige, de er et spændende sted. Men jeg føler, at når det er, de har med en eksisterende IP at gøre, når de arbejder med nogle brands, som ikke er deres egne, så føler jeg faktisk, at de gør sig ekstremt umage. Og jeg synes, Nintendos Super Mario plus Rabbids Sparks of Hope er et glimrende eksempel på det. Det var et spil, jeg gav 5 ud af 6 stjerner sidste år. Jeg synes, det er en af de bedste Nintendo Switch-spil, fordi den er lavet til at tage med på farten nærmest. Det er det bedste mobilspil, der ikke er et mobilspil. Så derfor så har jeg kigget spændt på både Avatar og også Star Wars Outlaws. Men lad os se, hvad vi så synes omkring det her spil. Og nu kaster vi bolden tilbage til David Davil. David, hvad synes du om Avatar Frontiers of Pandora? Det er sjovt, fordi vi skrev sammen, Morten, lige inden jeg skulle på ferie. Så jeg fik jo klaret det her spil relativt. Eller, jeg fik klaret det hurtigt, det gjorde jeg ikke, men jeg spillede det ret intensivt. Og jeg havde lige lavet min top 5 liste og min skuffende liste. Og jeg er ked af, at jeg har skrevet min top 3 for de mest skuffede titler. Fordi jeg synes, den her skulle erstatte i hvert fald en af dem. Okay. Jeg kunne ikke lide Avatar-spillet. Hvorfor ikke? Og lad mig starte sådan her, fordi jeg synes, at det startede rigtig, rigtig godt. Jeg var faktisk, selv den der intro, det var lidt ligesom at starte, eller se filmen fra starten af, at man meget betagende univers, god intro, og så starter spillet med sådan, hvad jeg synes følte var en okay historie, man var sådan investeret i de her karakterer, og den åbner op for verden på en meget, meget smuk måde. Og jeg synes også virkelig, spillets verden er ekstremt smuk. Det er nok noget af det smukkeste, jeg har set i 2023 af Open World. Men det er så også det eneste, der er godt i det her spil, for mit vedkommende. Det bliver bare rinse and repeat igen og igen på den værste Ubisoft-måde nogensinde, for mit vedkommende. Og når jeg siger rinse and repeat, det jeg blev personligt mest træt af, det var et hacking minigame, som blev ved med at komme hele vejen igennem. Og jeg blev så frustreret igennem hele det her spil. Fordi jeg synes hele tiden, jeg gik rundt med den åndssvage hacking tool gennem hele spillet. Hele vejen i spillet gik jeg rundt med den her hacking tool, mere jeg havde min bur pile frem. Og
der er så meget i det her spil, og jeg ved ikke, hvor meget jeg skal gå i dybden nu, fordi jeg kan mærke, at jeg kommer ud på et eller andet rant her med et øjeblik, og jeg er helt koldsvedagtig. Du er allerede på et rant, David. Jeg har tænkt flere gange, skal jeg stoppe ham? Ja. Men så tænkte jeg, så skal jeg også stoppe mig selv i gang imellem, og det gør jeg ikke. Nej, og man kan sige, det er bare, og man kan sige, Hackendine, det er min største kritik, men der er så meget andet i det her spil. Der er masser af fejl. Den værste fejl i et spil generelt, det er, når du ikke kan komme videre i en mission. Og det her oplevede jeg utallige gange. Og så kan man godt sige, okay, jeg spiller... Har du et eksempel på det? Ja, jeg har mange. men en af dem er... nu skal jeg tage en, der ikke er særlig spoileragtig, men der er en mission, hvor der er en af de her fartøjer, der er crashet, og du skal hen og ligesom hjælpe en af dine Navi-venner med at komme ud, og der er en masse, der skyder foran, og du får hjælp af sådan en flyvende ekran af din allied. Når du ligesom har ryddet det her område for de her soldater, så går du hen og siger, du skal lige, den er sidder fast, det her, den her lue, kan du ikke lige hjælpe mig? Jo, det kan jeg godt. Og så går man op og bruger det der hacking tool, og skal begynde at finde rundt i de her åndssvage systemer. Og så siger, okay, jeg tror, den virker nu. Prøv lige at hive den der nødåbningsknap dernede. Så går jeg ned og trykker på den, og siger, ja, nu er jeg klar. Og så går man hen, og så står man, og kan man se, den står og vipper sådan. Og jeg tænker sådan, jeg prøver at hoppe op, det kan jeg ikke. Jeg er for stor til at komme ind. Og så prøver jeg ligesom at lede efter en eller anden kryds-interaction eller et eller andet, der er sket ikke en skid. Og jeg tror, jeg lader rundt foran det der åndssvage fly i 10 minutter, og de stod og sagde, hey, du skal bare komme ind til mig. Og den eneste måde, og det fandt jeg så først ud af lang tid efter, at jeg skulle genstarte spillet, og så lige spille det hele om igen, for at få lov til at få den prompt, der gjorde, at jeg kunne komme ind i skibet og komme ind til den her cutscene. Okay. Men det er ikke første gang, der er mange gange, og det, man kan sige, det gode ved det, jeg blev faktisk rutineret i det, og til sidst så fandt jeg bare ud af, okay, jeg skal bare genstarte spillet, hvis der er noget, der ikke giver mening. Så det gjorde jeg bare. Det blev en fast rutine i det her spil for mig. Kan vi få noget glæde ind, Michael, omkring det her spil? Ja, det kan vi godt. Okay. Det kan vi godt. Og jeg er sådan helt overrasket over din oplevelse, David, men igen, så kan man sige, du er jo arkadens Thomas Dreve for Søren, klar til at bashe tingene ned. Jeg kunne ikke så godt lide starten på det her spil. Jeg havde det egentlig lidt omvendt af, hvad du havde. Man startede i den her historiemæssige del, hvor du kommer ind som børn, og de prøver at lave lidt, hvor de synger nogle sange, og det blev sgu sådan lidt åndssvagt for mig. Og så sker der en masse ting, de keder lidt sammen med filmen, og Jake Sully kommer og laver ballade, og de skal væk derfra. Man kommer i det her sovestadie, 16 år, eller sådan noget er gået, og så kommer du ud, og hele den her, fra du kommer ud, der får du den her Fallout 3 oplevelse, gjorde man for mig. Også mig. Hele den her tunnel, hvor du sådan ligesom kommer ud i den her helt vildt imponerende verden, de har bygget op i Ubisoft. Og jeg skrev til dig, Morten, også, da jeg kom ud. Jeg skrev bare lige, vi skrev om noget andet. Så siger jeg, har du startet spillet? Vi må ikke røbe noget. Mm-mm. Nej, ikke endnu. Og så sendte jeg bare lige 2 in-game screenshots derfra. Og jeg tror også bare, du skrev, wow. Fordi det er virkelig flot. Og vi kommer selvfølgelig ind på alt muligt andet i den retning lidt senere. Men den del overraskede mig helt vildt. Jeg havde det sådan, at Assassin's Creed Mirage, det var sgu skrald i min optik. Altså, det også min, jeg gav det 2 stjerner. Jeg synes, det var dårligt. Og jeg sad med en følelse, da jeg spilte det her, at de kræfter, der var trukket ud af Assassin's Creed Mirage, de var lagt i Avatar her. Det var klart min oplevelse. Ja. Jens Hasseris, kan du dele med Michaels begejstring? Jamen... Du har måske lugtet den lidt, Morten, men det, jeg kan afsløre for de to andre, det er, at vi har jo vores top 5 der til Game of the Year show, og jeg har ikke Avatar i top 5, dog ikke. Men vi havde ligesom sådan 5 bobler, og der sagde jeg, en af grundene til, at jeg ikke har spillet Alan Wake 2, det er, fordi jeg havde siddet og spillet Avatar i stedet for. Jeg har simpelthen mere lyst til at spille Avatar, end jeg havde lyst til at spille Alan Wake 2. Og en af mine, nu, jeg synes, I har nævnt nogle fede ting med, hvordan det starter, og jeg er nødt til at understrege en gang til, det er vanvittigt flot, det her spil. Altså, det er jo helt sindssygt, når man går rundt i den der regnskov der. Jeg mener helt seriøst, hvis man på en eller anden måde kunne transportere sin Xbox tilbage til en gang i 60'erne eller noget, og så ligesom bare vise en, måske ikke så meget karakteren, det kan vi komme ind på, men når man går igennem en eller anden skov, hvis du viste en eller anden person, så ville de ikke tro på dig, at det ikke var det rigtige sted, det var filmet. De ville være sådan lidt, du har været ude i rummet og filmet det her. Det ser fuldstændig sindssygt ud. Altså, jeg mener, man er sådan, what? Hvordan har de gjort det her? Ej, ja. man går selvfølgelig igennem blade og sådan noget der, ikke? Der er sådan noget clipping, som de er nødt til at lave, men det ser sindssygt ud.
Og en af mine første tanker, og jeg tror måske, da jeg skrev til dig, Morten, det var, det her spil, det er bedre, end det har nogen som helst ret til at være. Altså det, og det mener jeg helt seriøst. Jeg er totalt på røven over det. Hvad det er, de har lavet her. Jeg er fan af Massive. Jeg har The Division t-shirt på. Og er glad for, at de har fået lov til at gøre noget anderledes, ikke, for at rose Ubisoft. Det kan ligesom på en eller anden måde give et meget, altså sådan Tom Clancy-studie, ikke? Altså sådan The Division sprøjter jo ikke ud af kreativitet. Og så give det her, som jo altså bare er det stik modsatte tematisk i hvert fald, ikke? Giv dem til den. Det er ret cool, og jeg synes, de har fået en masse ud af det. Jeg er virkelig overrasket over, at David synes, han brugte så meget tid med den der hacking-gongen, for jeg var sådan, hvad? Den skal man stort set aldrig rigtig bruge til noget. Det er sådan en gang imellem, så er der en eller anden tech-lab ude i skoven, man lige skal bruge den til, og sådan lidt. Nej, du skal bruge den ret meget i missionerne, det vil jeg godt give David ret i. Ja, okay, men det er måske så også bare, fordi jeg har spillet missioner, men hold kæft, jeg har også brugt meget tid på bare ligesom at løbe rundt i den der skov der. Ja. Og det var det, jeg skrev med Michael om, fordi vi var sådan, hey, kan du finde det der bark der? Jeg kan ikke finde det der bark, nej, okay. Okay, men så gør man måske sådan her, og så skulle jeg have noget kød og sådan noget, fordi ja. Det er jo det, der er med det her spil her, det er, at det tager eddermame den der idé om at være indfødt på den her regnskovsmåne. Mm. Helt afsindigt seriøst. Du ved, du skal finde noget mad, og du skal spise hele tiden, og du kan lave retter, der er meget Monster Hunter-agtigt, eller Zelda for den sags skyld. Altså sådan de der spil, hvor man skal det, ikke? Så der er masser af sådan noget crafting, hvor du skal lave din pile, og du skal lave ting og sager til din bure. Og vildt mange forskellige ingredienser til det, og hvis jeg skulle sige noget negativt, så er det også lidt svært at finde de der ingredienser en gang imellem og sådan noget. Men overordnet set, hvis vi ikke skal gå dybere ned i det lige nu, så er jeg sindssygt imponeret af det her spil her. Det må jeg indrømme. Okay. Jamen, hvad hedder det? Jeg vil gerne give jer alle sammen ret i, særligt det her med grafikken. Altså, det er også bare, vi behøver ikke snakke så meget, men jeg må bare sige, jeg tror ikke, man kan understrege nok, hvor flot det her spil det er. Det her, det er lige, altså det her, det har sådan en, jeg sammenligner det en lille smule med Killzone Shadowfall. Så, hvad hedder det? Killzone Shadowfall, da det, hvad hedder det, udkom, det var ikke et specielt godt spil, hvad hedder det, men Killzone Shadowfall, da det udkom til PlayStation 4, det var grunden til at have det spil. Det var grunden til, det var den måde, du viste din konsol frem. Du viste, altså, hold kæft, prøv lige at se, hvor langt vi er kommet. Og når jeg sidder og spiller Far Cry, hvad hedder det? Så, når jeg sidder og spiller det, så har jeg samme følelse. Hold kæft, hvor er vi kommet langt. Det er helt sindssygt. Det er det flotteste spil, jeg har spillet i den her, altså nogensinde indtil videre. Det er så fucking flot. Den her skov, du går rundt i, det er, altså, grafikken popper frem. Det er, når du sidder inde i de her cutscenes, altså, det er selvfølgelig ikke lige så flot som filmene, men du er fandme tæt på, når det kommer sådan nogle af de her animationer. Og nu skal det ikke være sådan, fordi det lyder altid tit, hvis man for eksempel har lige været inde og set en film, og så spørger, nå, hvad synes du om den? Og så siger, det var fandme, det var en flot film. Så ved man godt, så det er en lortefilm, ikke? Fordi der er ikke andet pænt at sige. Hvad hedder det? Så det er selvfølgelig ærgerligt, at det er det samme tilfælde med det her spil. Yes! Yes! Jeg er ikke sindssyg! Det her, mine damer og herrer, det her, det er et rædselsfuldt spil. Det her, det er, jeg kan slet ikke komme over, hvor fantasiløst, langtrukkent, dovent, pur elendigt det er i forhold til missionsstruktur. Det er, altså jeg skal også sige, jeg havde lige siddet og spillet Baldur's Gate 3, og så hopper jeg over i den her fucking lugtende bag. Altså det er sådan, jeg synes, at historien er skrækkelig. Den er så kedelig. Det er, jeg plejer altid at gøre en dyd ud af, og sidde og følge med. Men jeg blev simpelthen, altså jeg endte med at skip så meget fucking dialog. Fordi det var intet sigende, det de sagde. Alle de her fucking blå smølfer ligner hinanden. Der er ingen karakterer, der skiller ud. Og så er det vildt. Altså, spillet, det lider af alle de Ubisoft-problemer, der har været de sidste mange år. Og det er, du har en alt for stor verden. Og problemet med den her store verden, det er, der er ikke en fucking skid i den. Ja, den er flot. Den er fucking flot. Men den er tom.
Det er de samme fucking lorte fjender, du møder hele fucking tiden. Det er det samme, du laver hele fucking tiden. Og hvis jeg skal fucking ud og finde et eller andet lorte frugt, der skal være af en eller anden bestemt kaliber en gang til, så slår jeg mig selv ihjel! Jeg hader det her spil. Jeg hader det så meget. Jeg føler, at der er nogen fra Ubisoft, der har lavet det her, fordi de ved, at vi anmelder spil nu. Og de har tænkt, vi skal fucking smadre ham. Vi skal smadre hans livslyst. Tillykke, Gyllemont. Eller hvad fuck du hedder. Det lykkedes. Den der bark-mission, det er så sjovt, du nævner det, Janus, fordi fuck, mand, jeg var så presset, for jeg skulle ud og nå en flyver, jeg tror dagen efter eller sådan noget, og jeg tænkte bare, where the fuck is the bark? Jeg kan ikke finde det. Jeg kan simpelthen ikke finde det. Der var ingenting at gøre, og så var det bare, jeg tror, jeg led i så lang tid, og så begyndte det at blive lidt nat, du ved, ikke, og så... Hvis du går ind og kigger det der journal, så står det faktisk, at du finder det nok bedst om aftenen. Det går jeg ikke ind og læser, nu umiddelbart. Men de har fuldstændig ret. Det er nemmest at finde om aftenen. Op i træet, når det regner, gerne lidt med sydvestvind, så kan du godt plukke den ud sådan easy peasy. Har det fedt. Ja. Fedt. Men jeg er virkelig spændt på at høre, Michael og Janus, hvad det er, I godt kan lide ved den her missionsstruktur, fordi for mig, bare for sådan at sætte scenen for jer lyttere, så er det her jo alt det, vi kritiserer Ubisoft for normalt. Altså det er alt det, du laver i alle Ubisoft-spil, det her. Det er, der er en masse baser, dem skal du klare, og der er alle de her forskellige ikoner, hvor du går rundt og samler forskellige ting ind. Og men det passer jo ikke. Det er simpelthen løgn. Det er ikke en mapfuld af ikoner. Hvad? Ej, det er det fucking ikke, altså. Så ved du ikke, hvad du snakker om med Ubisoft-spil, fordi det er jo netop Assassin's Creed-spil. Det er sådan, så du nærmest ikke kan se mappet for ikoner, og det gør de kraftedeme ikke her overhovedet. Det er rigtigt nok, at man kan samle alle de der frugter, ting og sager, men det er jo ikke ikoner på mappet. Der er ikke særlig mange ting, der er markeret på mappet. Det er der altså ikke. Ej, du har alle de der fucking, altså de der health-blomster, du for eksempel kan rundt og samle, så har du de der blomster, der giver skill point, så har du de forskellige, de der forskellige byer og små, steder, der mangler strøm og alle de her ting. Der er et utal af steder, hvor du har små opgaver, du lige kan gå hen og lave en checkliste af. Det er simpelthen uenigt. De fleste af dem er jo ikke markeret på kortet, altså. Det er de. Ej, altså men ikke. De er jo på kortet. De er jo på kortet. Og det er så sjovt, vi snakker omkring den her del. Fordi det er egentlig, det vi taler om, det er jo noget indhold der i, som I ikke bryder jer om. Og det jeg godt kan lide ved Ubisofts model her, det er, at der er jo ikke noget, at du skal. Du skal ikke gå over og tage den her outpost. Du skal ikke gå over og finde den her blomst, der giver dig noget liv. Så du har nogle ikoner, du har muligheden for at gøre det. Det skal du, hvis du vil klare dine quests. Ah, du har nogle hvis du vil små lave din clan contribution ting der, så skal du altså gå ud og finde barken, du skal finde den rigtige blomst, du skal finde den der fisk. Men hold din kæft, Michael. Jeg skulle skal finde noget honning. Honning. Giv honningen. Det er dig. Jeg kunne godt tænke mig at lave en lille sjov leg med jer, fordi vi har jo de her, nu siger du, Morten, at de her blå mænd, og de er jo ikke til historiemæssigt, og man kan ikke kende forskel fra hinanden. Og lige præcis den del har jeg ikke taget med, fordi jeg sidder på et tidspunkt i det her spil, så rammer jeg en blå mand, der sidder, han har slåsset lidt, og han har den her Ikran drage, og han sidder ned, og den har det skidt, og er ved at dø. Og han er virkelig, virkelig nedtrykt, og det er jo det her bånd, du har med den her Ikran, kan jeg huske fra etteren af. Det er en, der kommer, og det er den eneste, du får i hele livet. Og det eneste, jeg tænkte på i hele den her cutscene, det var, kender vi hinanden? Altså, du kan ikke kende forskel for de her folk. Så havde jeg nogen, hvor at, så havde de lige en cap på, eller et eller andet, så skiftede de tøj med det inden det hele. Jeg aner ikke, hvem nogen af dem er. Og så jeg føler også, jeg sad, hvis jeg bare lige må supplere på den der, Michael, jeg havde faktisk en, jeg sad og havde en følelse af, at jeg var racist. Fordi jeg havde en følelse af, I ligner alle sammen hinanden. Der, I alle, I blå fucking smølfer. Jeg prøver at høre her,
I skal fuck tilbage til jeres eget land. Det var sådan, jeg havde det. Hvad hedder det? Jeg er altså normalt ret omfavnende fyr, men jeg havde det sådan, jeg er så ligeglad med jeres kultur. Jeg er så fucking ligeglad med alle de fucking traditioner, I går og leger med. I skal pakke jer selv sammen. Og ved I hvad? Nu siger jeg noget crazy, fordi det her, det er jo en moderne historie om USA, der kom højteknologisk og overtog Amerika og lavede The Great United States of America. Og der må jeg jo bare sige, hvis de fucking indianer har været så røvirriterende, så holder jeg fandme med Columbus og de andre. Nej, det mener jeg ikke. Det var bare sjovt. Så skulle man jo tænke, at den måde, man så husker dem på, det gør man jo ud fra de navne, de hedder. Så kan vi jo kende dem den vej igennem. De hedder jo de mest crazy navne, alle de her figurer, du har med. Og jeg har lavet en lille hurtig leg, som jeg håber, I har lyst til at være med på. Og så kan vi lige se, om Janus han også er den klogeste af os alle sammen. Og det, jeg har valgt at kalde den her, det er, at jeg har listet nogle forskellige navne ned her, og så hedder opgaven simpelthen Narvi eller Nudelret. er I klar på den? Så får I lige nogle hurtige navne på. Så lad mig høre, om vi er på en Narvi eller om vi er på en Nudelret. Den første, den hedder Minang. Nudelret. Nej, jeg siger en Avatar. Eller Navi. Jeg siger også en Narvi. Der er på en til Morten og Janus. Boom, baby! Ja. Næste, Kin. Avatar. Jamen, så siger jeg, at der nu prøver du at trigger, så det er en Nudelret. Jeg siger Navi igen. Hvad siger du, Dave? Navi. Det er en Navi. Jeg kan godt huske igen. Så har vi Mahjong. Navi. Jeg siger Nudelret. Mahjong er en nudler i cremet sovs med peanut butter og soja. I suck. Det her er jo bare. Så har vi Udon. Det er Navi. Navi. Jeg siger nudelret. Det er japanske nudler lavet af mel. Tantan. Stop. Okay. vi har to tilbage. Tantan. Navi. Det er statistisk set på det være rigtigt nu. Det er nudelret. Det er nudelret med hakket oksekød og majs. Og fejo af Navi. Altså, prøv at høre. Det her, det er så crazy. Det der er vildt, det er jo, at vi ikke aner, hvem der er. Altså, nej. Selv de der var nærmere, ja, vi kan jo ikke huske dem. Altså, det eneste, jeg kan huske, det er, you are solute, yes, ja, åbenbart. Hvad hedder det? Jens, du bliver simpelthen nødt til at forklare mig. Som jamen, en mand, altså, der har været den surste i alle anmeldelser, vi nogensinde har haft, det er de færreste ting, der kan gøre dig glad. Mm-hmm. Så bliver du alligevel, det er som om, må jeg udfordre dig? Yep. Fordi jeg var lige ved at falde i samme fælde, Janus. Nu prøver jeg at redde dig. Jeg prøver at gøre sådan, du ikke taber face. Jeg havde flere gange, hvor jeg sad og havde sådan nærmest en meditativ oplevelse med at sidde og spille det her spil. Hvor jeg sad og... Fordi det er jo bare... Det er en checkliste. Du sidder og laver nogle ting. Du ved præcis, hvad du skal gøre. Der er ikke nogen store nye ting, du skal sætte dig ind i. Det er det fucking samme, du laver hver eneste gang. Men det gør jo også, at det bliver sådan, du ved, det ender næsten med at blive sådan helt rart nogle gange, fordi du bare går rundt i godsøjen og gør det samme hele tiden. Så jeg føler, Janus, det er Stockholm-syndromet, der har taget dig. Fordi jeg var sådan lige der, da jeg sad og tænkte, ej, hygger jeg mig? Nej, du gør ej, Morten! Det her, det er dårligt! Det er don't! Det skal du skal ikke falde for den. Men du er faldet for den. Du er blevet taget som gissel. Altså, først og fremmest vil jeg så sige, at det er en utrolig reduktiv argumentationsform, der har der, fordi alt andet lige, så kan man sige det, du lige siger, om alle computerspil nogensinde ever, fordi ingen computerspil er fri for gentagelse. Selvfølgelig ikke, det kan slet ikke lade sig gøre. Man laver det samme hele tiden. Sådan er et spil bare. Så det vil sige, jeg godtager slet ikke den form for argumentation. Dermed ikke sagt, at jeg ikke forstår godt jeres kritik på grund af jeres pointer, og jeg synes egentlig, altså, nej, lige bortset fra det, at man gentager sig selv det hele tiden. Det er rigtigt nok, at det vokser ikke ligesom sådan opad, om så må sige. Men jeg synes, der er en variation i, at skal ud i skoven og finde nogle ting og sager, og gå og hygge sig lidt med det, og måske
slås lidt med systemet, eller spillets system om, hvordan... jeg skal have fat i den her mus, og den skal være superior quality, fordi vi skal have lavet en eller anden særlig ret, eller tøj, eller et eller andet. Og det er selvfølgelig ekstreme hippie-agtige værdier, og ikke særlig action-man-agtigt. Det er jeg helt med på. Men det synes jeg sådan set er meget fint, og det er sådan lidt meditativt. Jeg kan godt blive irriteret over spillet, det der med, at den vil have, at jeg skal finde noget, og det er fucking umuligt at finde det der skide mus der, ikke? Og man kan kravle rundt i en eller anden lille sø og kigge på alle stenene, og man kan endda sætte den til og lyse det gult, når man bruger sit indianersyn, og der er ikke noget, der lyser gul op nogensinde overhovedet. Det tager så mega lang tid. Det er jeg helt med på, eller der synes jeg godt, de kunne have gjort det lidt nemmere. Men det er bare så anderledes, end som når man så finder de her forskellige typer outposts, som laver forurening i naturen, og det er jo ikke så godt, og dyrene ligger og dør, og så skal man så ligesom ind, og jeg ved ikke, hvordan I spillede de der forskellige mining posts, eller hvad det var, men jeg stealthede dem helt vildt meget. Du kan jo ikke stealth dem. Nu det her er en af mine store kritikpunkter, Janus. Mit problem... Jamen, jeg er ked af, at jeg rent faktisk stealthede dem så, okay, morgen, jeg har åbenbart spillet et andet spil end dig. Så lad mig fortælle om min stealth-oplevelse, fordi jeg har også prøvet at stealth det. Min oplevelse er, at når jeg tager min bue, lister mig ind, sniger mig, så 9 ud af 10 gange, når jeg dræber en med en fucking bue, så hele lejren opdager mig med det samme. Jeg synes, altså det var en frustrerende oplevelse at prøve at stealth det, fordi jeg følte, at altså, hvis der er en, der dør, eller en, der måske ikke dør helt, så er det alle, hele lejren, der vågner op, og så ved de præcis, hvor du er henne. Det var bare sådan, det var sgu en frustrerende oplevelse for mig, men det er lykkedes for dig at stealth, siger du. Det er langt de fleste. Jeg tror først, i hvert fald i mit playthrough, jeg har spillet sådan 30 timer af det, der var nogle af de seneste, hvor de bliver virkelig store i de der baser der. Der var jeg nødt til ligesom sådan at brute force den, ikke? Men rigtig mange af dem, især i starten, dem har jeg stealthet 100%. Okay. Og ja, også skudt dem med buerbil, altså, men jeg ved så ikke lige, at du måske kommer til at bruge gift, altså poison arrows, så de nej, jeg er bare på gemindelig. Okay, fordi ja, det synes jeg er egentlig fint, man kan. Men altså, hvis jeg skal kritisere det, så vil jeg så sige, man er også nødt til at gøre det, ikke bare hurtigt, men man er også nødt til måske at prøve et par gange. Det er en af den slags stealth ting, hvor man kan ikke lykkes med det første gang, fordi det spillet er ikke særlig godt til at ligesom, hvad skal man sige... vise dig, at nu er der en eller anden gut, eller sådan noget. Du har det der syn, du slår til, at de lyser op som rødt, når de er dine fjender, men menneskene er jo meget mindre end dig, og de kan altså, selvom du kan se igennem ting med det der syn der, så er det tit, at de alligevel lige har gemt sig bag et eller andet sted. Ikke? Så du sniger ind igennem den der base der, og så hopper du ned, og så står der bare to mænd, som aldrig på noget tidspunkt har lyst op, og så ser det der bam, og så går der starte forfra. Så det vil jeg gerne kritisere det for, at det synes jeg er irriterende. Men på en eller anden måde synes jeg også, det bliver sådan et lille puzzle for mig, hvor du har 2-3 objectives, du skal ind, du skal trække et håndtag, du skal hacke en eller anden ting. Det synes jeg sgu var fedt, og det synes jeg var stor variation i forhold til de andre ting, der skete. Men det er klart, at de bliver gentaget i sig selv, og det bliver også gentaget, at man skal finde ressourcer, og det bliver gentaget, at man skal, den der lille tech outpost, som, og det er så jo en sådan lidt mærkelig ting, hvor historien ikke rigtig hænger sammen, synes jeg. Altså, det er jo et spil, der har sådan et budskab helt, altså sådan helt ude på spidsen af ærmet, ikke? Altså, og det slår bare lige ind i ansigtet med dig. Bum. Mennesker er nogle svin, Navi er fede, men så samtidig... Jeg har set, at Christian Thunberg har givet det her 6 ud af 6 stjerner. Så ser man hele tiden sådan nogle, hey, vi skal slå teknologien til i den her base fra RDA uden midt i skoven, hvor man sådan tænker, hvorfor er jeg i gang med at tænde for de her computere uden midt i skoven? Det virker som en dårlig idé. Men som jeg også... Ej, det var ikke en kæmpe stor udfordring, men jeg synes også, at det var meget sjovt. Ja, jeg ved det ikke. Altså, jeg tror bare, at jeg gav mig ind i det der meditative, du snakker om. Altså, det der med sådan, night and day cycles, nogle gange gør det ikke. Det har en effekt, der sker noget. Man skal jo ikke slås med dyrene som sådan, men så er der alligevel en gang imellem nogle indfødte væsener, der ligesom angriber dig, og så skal man ligesom forsvare sig, men det er jo ikke som sådan en mening, at man skal nakke dem helt vildt meget. Ikke? Det er menneskene, man skal slå ihjel, ikke? De andre ting, dem skal man sådan lade være. Og så skal man lige give en lille takkebøn, når man har en hjort hjælp for at spise den skød. Har I haft problemer med stealth eller nogle af de her ting, Michael? Nej, jeg gjorde det samme som dig, Jens. Jeg har også stealthet mig igennem. Og jeg synes, jeg vil give dig ret i morgen, hvis først du alarmerer en af de her store maskiner, hvis du rammer den, og den ikke ryger ned med det samme, så kommer de alle sammen, så ved de, hvor du er. Og det var bare præmissen, det havde jeg det egentlig okay med. Normalt er jeg ikke så meget til de her stealth-spil, men jeg synes faktisk, det fungerede virkelig godt i det her. Og gameplay, altså det var meget flydende bevægelser, jeg synes, det her hacking fungerede godt. Hver gang jeg skulle hacke noget nyt på den her PlayStation-controller, hvor der sådan var lidt modstand, og du skulle ramme det rigtige område, jeg tog mig selv lige hver gang og tænkte,
Det fungerer sgu meget godt. Det vil jeg bare lige sige som en lille bibemærkning til det. Jeg har også, jeg fik også en kode til det her spil på PlayStation, og jeg må faktisk sige, det her det er en af de spil, som bruger DualSense-controlleren ekstremt godt. Og det er faktisk en af de få steder, hvor jeg normalt, når det er, at den bruger det her, hvad fanden er det, haptic feedback, eller adaptive trigger, når den bruger det her adaptive trigger-system, normalt, for eksempel i God of War, så føler jeg ofte, at lige pludselig, så bliver jeg gjort meget opmærksom på, at jeg sidder og spiller et spil, fordi ud af det blå, så bliver det bare, lige her, der bliver den mega hård trykket ned. Mm. Jeg følte altid, det gav mening i Avatar-spillet, når det var, at du ved, den blev ekstra hård, du sidder og skal hacke, og du skal være meget præcis og sådan nogle ting. Det synes jeg faktisk fungerede rigtig, rigtig fint i det her spil. Undskyld, du må gerne fortsætte. Ja, men det, og der er ikke, det er ikke fordi, jeg er så meget med at sige, jeg synes, du siger det rigtig fint, Janus. Den her snige, det er meget et snigespil, og det er meget bue og pil. Skyder du dyrene med maskingevær eller noget, så kan du ikke tage deres kød, så du bliver sådan tvunget ind i at leve den der lidt primal måde, ikke? Og det synes jeg fungerer super, super godt. Og så er de her baser også, når vi snakker Far Cry normalt, så har du sådan en outpost, så går du ind, skyder på mænd, trykker på en knap, og så er du klaret en outpost i Far Cry. Ligesom i det her. I Avatar, der har du en langt større størrelse på det. Altså bare det her med det scope, de har sat op, jeg synes, det fungerer meget bedre. Ja. Men det er jo det samme. Det er rigtigt, det er et andet skin, der er på. Ja. Det er rigtigt, men det er jo det samme, du gør, Michael. Og det er fuldstændig rigtigt, og jeg kan jo godt lide Far Cry. Det skal jeg jo også skynde mig at sige. Jeg kan godt lide Far Cry, og jeg kan også godt lide Avatar. Så modellen fungerer for mig. Ja, jamen hvad med dig, David? Kan du ikke trække stemningen lidt ned? Det kan jeg sagtens, fordi jeg er ekstremt meget enig med dig, Morten, at stealth-delen, det fungerede fuldstændig forfærdeligt for mig. Ja. I hvert fald allerførste gang, når man ikke rigtig havde mulighed for at opgradere sine levels i forhold til, at man kunne tilpasse sin spillestil mere i stealth, så man havde lidt, ikke så høje footsteps og alle de her ting. Fordi jeg følte simpelthen, fordi jeg var så stor, at de kunne høre mig fra 3 meter væk, når jeg bare prøvede at liste mig derhen. Og jeg synes også, at når jeg så blev opdaget, jamen, så blev jeg bare fuldstændig overvældet af de her mechs og grenade launchers, som bare blev ved med at spamme på mig, selvom jeg stod gemt i et lille hjørne som en lille mus, bare ikke, jamen jeg er ikke her, jeg gemmer mig, altså I bliver ved med at komme og skyde på mig, stop, jeg prøver bare at komme videre op til det der. Jeg har en perk, der specifikt siger, at jeg ikke laver lyd. Lige præcis. Hvorfor er det, hvorfor? At I ved, hvor jeg er? Ja, altså. Lige præcis. Ja, de kan skyde lige igennem alting, ikke? Ja. Altså, sådan, du ved, hvis der er bare line of sight, så kan de der små mænd bare kigge lige igennem junglen og bare plukke løs på dig, det er fucking irriterende. Altså, AI'en er aggressiv i det her spil, altså det er sådan noget, man prøver at gemme sig under træ, så det kommer jamen, jeg kan sagtens komme ned den her dumme trappe og bare begynde at plukke på dig, indtil du er død. Og så skal du begynde helt, helt forfra. Ikke bare lidt, bare helt. Nej. Den har sådan en GTA 4 element, hvor det er, at man skal sådan virkelig langt tilbage, når der er, man dør. Hvad hedder det? Jeg er jo meget på dit hold her, David, det må jeg sige. Noget, jeg også synes, at som ødelagde spillet oplevelsen for mig, det var simpelthen, de har bygget den her kæmpe store, meget grafisk flotte verden op. Men den er så stor og så tom. Der er jo ingenting i den. Det er, altså, jeg kan simpelthen ikke understrege, at du går i den her jungle, i rigtig, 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 du går meget i den her jungle, men du møder aldrig nye dyr eller væsner. Altså, det er de samme fucking 3 slags fjender, du møder hele vejen igennem spillet. Det er vanvittigt dårligt. Og så er... For men det er bare sjovt, det der med, at du siger, at den... 3 slags fjender, altså, fordi jeg har det sådan, jamen, det var ikke fjender jo, altså det er jo... Hvad mener du? Altså, der er en ko, og der er en hjort, og der er en hest, og der er den der lille panda. Du har da de der fucking ulve, eller hvad fuck det er, ikke også? Der sidder løber igennem. Ja. Nå, men jeg mener bare, at du møder ikke noget modstand. Altså det, jeg sad, jamen, jeg har været meget... Mening. Hvad? Altså det, for mig at se, det er sådan lidt, jeg løber altid udenom dem der, medmindre jeg lige skulle bruge noget kød, så var jeg egentlig sådan, det er ligesom at gå i skoven, og så er der en ræv, og hvis den er sur, så skal jeg gå den anden vej. Altså sådan, du angriber det meget som et computerspil. Ah, hvad kan jeg plukke? men spillet vil gerne her... selv fortælle dig alt det, du kan plukke, fordi du har et amount af forskellige abilities og våben og alle mulige ting. Masser af ting, der kan springe i luften. Hvert eneste våben, du har 3 forskellige, bue eller pile eller eksplosioner eller et eller andet pis. Der er mange. Det er jo et fucking FPS-spil, det her. Og der er ikke noget combat, mere eller mindre. Og når der er combat, så er det den samme slags combat, der er. Mm. Det er mit problem. Jeg synes virkelig, det er dogen. Det er jo ikke en walking simulator, det her. Jamen, det er hvordan andre skydespil, hvordan varierer de deres combat så?
Jamen, jeg føler, at der er forskellige slags variation i fjender. Jeg synes, combat, hvis vi for eksempel skal sammenligne, lad os blive i Ubisoft-territoriet. Jeg har været meget, meget hård mod Far Cry 6, som jeg holder på at dårligt spil. Men grunden til, at Far Cry 6 er et dårligt spil, det er, fordi deres tone og deres historie ikke hænger sammen. Jeg synes egentlig, at selve verden og alle de her ting, at det er bare, det er for stort, og der er for mange ting og sådan noget der, og derfor bliver det hurtigt ensformet og kedeligt. Men der er hele tiden noget at lave i Far Cry. Der er hele tiden altså fjender, der jagter dig, eller så sidder du og kører på, altså alle mulige ting. Der er hele tiden noget sådan at give sig til. Jeg føler, at det, jeg gav mig allermest til i Avatar-spillet her, det var at gå. Og missionerne er også desværre sådan ofte, at du bare, så får du en quest, så skal du hen, finde den, det bliver for nogle fetch quests, så skal du hen, finde den her ting, gå tilbage og aflevere det, og det er det. Det er jo dårligt missionsstruktur. Ja, ja. Men igen, altså Morten, man kan, altså det er jo også det, man ser i andre spil, men jeg synes, det er bare det samme, man skal. Altså det er, der er ikke, du ved, der er ikke noget imellem det. Der er tre forskellige slags missioner i det her spil. Der er tre missioner i det her spil, men og også, det er den samme mission, du laver hele tiden. Og det irriterer mig, altså, våbenarsenal er heller ikke så bredt som sådan. Det er de her, en shotgun, en assault rifle, buepil eller spyd. Det er sådan lidt det, du kan arbejde med. Og du får kørt stealth, jamen så skal du køre spyd. Nej, det skal du ikke engang. Du skal køre buepil for ligesom at lave de her stealth kills. Og der er bare ikke mulighed for at, du ved, det bliver bare burpil mod, fordi det var det bedste våben i sidste ende, fordi assault rifle, det er jo sådan noget rekyl over det hele, og shotgun, det skal være close, og hvis du kommer for tæt på de der mechs, så tager de dig og slår dig ihjel ret hurtigt. Så det bedste våben var faktisk bare burpil, og det er det, der irriterede mig. Jeg følte ikke, at jeg havde brug for de andre våben, selvom jeg synes, der også var meget begrænset antal våben i det spil. Lige for at udfordre den en lille smule. Jeg er med på, at vi er på bue og pil, og det er vi jo også i sådan noget som Horizon-serien. Der er det også bue og pil, du løber rundt med, og så har du forskellige former for ammunition. Og her så har du en short bow, hvor du kan skyde hurtigt pil, du har en long bow til afstand, en helt almindelig. Du har forskellige typer pil, du kan craft i det, du kan skifte ud med flame, poison, alt muligt forskelligt. Men det er også det, jeg mener. Så det der argument med, at den ikke ligger op til combat. Altså, nå, men, jamen, bare fordi du har våben, det er ikke det samme, som du skal skyde af lige det dyr der. De gør jo ikke dig noget. Hvad fanden skal du ellers bruge dem til? Menneskene skulle da. Det er et spil. Jamen, du møder jo nærmest aldrig mennesker. Altså, det er jo igen, når du går igennem den her fucking jungle. Menneskerne, dem møder du sådan måske en gang hver fucking 45 minutter. Man skal ikke slås med nogen i Animal Crossing. Altså, det, nogle gange så er der spil, hvor man ikke skal myrde hele tiden, Morten. Men jeg synes også bare, at verden er tom generelt for dyr. Ja. Altså, det, du møder, I nævnte faktisk kun de dyr, man møder. Altså, der, jeg synes, altså, hvis verden skulle... Verden er så smuk, men den er så livløs, og det er så ærgerligt. Fordi så enig, David. Der, man møder de her kæmpe mammut... Det er jo ikke spoiler, men der er på et tidspunkt, hvor du kommer lidt videre i spillet, hvor du møder de her kæmpe mammut, og man tænker, wow, de er flotte, men de ligger kraftedeme alle sammen og sover. Hvorfor går de ikke rundt og ligesom bruger det, udnytter det? Skal jo have en lur. De er vågne, når du har stoppet med at spille. Jeg er også pisse træt. Jeg vil også gerne sove på det tidspunkt. Altså... videre, jeg vil bare sige til jer, at der er jo noget lore, som man også skal tage højde for, og det synes jeg faktisk, de har gjort. De har jo arbejdet helt tæt sammen med de her Lightstorm Entertainment og Disney faktisk, for at sikre, at den her verden var så autentisk som muligt. Ubisoft har faktisk været inde og tilføje sammen med Disney 46 nye skabninger til spillet, fordi det var så tomt, det lore, de havde. Så de har virkelig forsøgt at få puttet noget mere ind. Jeg oplever ikke verden som tynd eller tom. Jeg oplever en, der er masser af liv og masser af ting rundt omkring, men det er rigtigt, der er ikke masser af ting, som man kan skyde eller nødvendigvis interagere med. Så det er den der verden, du bare sådan oplever, når du går igennem. Ja, og det tror jeg, og for mig så er det er jo et dårligt spil. Jeg tror, hvis det var, at historien var ekstremt fængende, og hvis det var... at når det var, at du så inde på de her baser eller et eller andet, at der så var variation i det, så tror jeg, så ville jeg bedre kunne sluge det. Men mit problem er, at de simpelthen har glemt at putte et spil ind i det her. Det er der, hvor, altså det er helt seriøst. Jeg føler, det er sådan, okay, vi har tre idéer til forskellige missioner, man kan lave. Lad os bare køre det ud over det hele. Så er det det eneste, vi laver. Og det gør sgu bare, at man mister glæden. Og det er ærgerligt, fordi der er faktisk noget, jeg gerne vil sige, der er positivt omkring det her spil. Fordi det er ikke sådan, jeg synes, det er det værste spil, jeg nogensinde har spillet eller noget som helst. Jeg synes faktisk, sammenlignet med Far Cry 6 for eksempel, jeg synes moment-to-moment gameplay og combat er faktisk ret godt i det her spil. Det føles ekstremt flydende, det er fedt at løbe gennem junglen og alle de her ting.
Du bruger det bare så sjældent til noget, og når det er så, du møder fjender, så er det de samme fjender, du møder, og derfor så er det den samme måde, du skal besejre dem på. Så det er sådan, det bliver bare meget ens for mit vedkommende. Men prøv at høre, nu sidder du der og leger fucking James Cameron fanboy og har styr på alt loven, Michael. Så nu har jeg et spørgsmål til dig, okay? Og det her, det er et dybt spørgsmål. Det er okay, hvis du skal tænke lidt. Det er bare fordi, jeg forstår det ikke helt. Knipper de her fucking dyr? Prøv at høre, de har den her fucking hale. Og når det er, at den her hale, det er sådan, de er jo et med naturen, ikke? Så hvad hedder det? Så den her, for at ride på en hest, eller for at flyve på en fucking fugl, og sådan nogle ting også, så tager de deres hale, som åbenbart er sådan lidt levende og meget fint, og så putter de den sammen med dyrets. Og når det er, at de sætter det sammen med dyrets, så siger de sådan, åh. Yahoo! Siger de. Og der er bare, altså, er det... Altså, hvad er det, der sker? Og der er også i filmen, der kan jeg huske, da det er, de to avatars gør det. Så siger de, I see you. Så det må de også gøre med, og det er der, hvor deres knaldescene er, ikke? Jeg tror, den der mindflayer, den har fået der, Morten. Så det er jo det. Altså, hey, så knalder de fucking dyr. Hvad er det, der sker? Michael Lormester. Det er jo Disney for søren, så nej, så ja. det er bare en rar følelse. Nej, jamen det er godt observeret, det har jeg ikke tænkt over, men det bliver da lidt lummert nu, hvor du bringer det på banen, det kan jeg sagtens se. Ja. Jamen, er jeg den eneste, der har set det der, så tænkt, det er fucking klamt? Ja, altså, vil du, hvordan med, hvad tænker du, Janus? Nej. Jeg køber helt ind i den her verden her. Ikke sådan noget smus der. Okay. Det findes ikke. Okay, fordi jeg... Okay, ja, for jeg må indrømme, jeg tænkte meget på det. Og nok også mere end der. Who knew, at Morten han er the dirty bastard, altså. Vi sad bare og sagde, jeg har ikke lyst til at gå op på den fugl nu. Jeg vil ikke. Jeg føler mig udnyttet. Og der sidder bare og vil gerne have et stykke med Morten. Og det er sådan, okay, så gør det. Hvis jeg må sige en ting om de her spillere, som jeg både elsker og hader, så er det, det føles for mig som om, at de har været, jeg ved ikke, om vi kan kalde det modigt, men de har lavet en realistisk verden. De har bygget en realistisk verden, og med det mener jeg et sted, hvor ting ligesom bare er, eksisterer på godt og ondt. Og det vil sige, det er ikke sådan altid oplagt, hvad der skal ske, eller hvad man skal gøre. Man kan helt vildt nemt, ligesom sådan, jeg skal herfra, jeg skal derover til, og nu er der bare ligesom en klippeskrand her, som er 1000 km høj, og jeg kan ikke bare sådan hoppe ned, det er for langt ned. Og så står der sådan lidt og kigger, og du er vant til computerspil, og du er Morten Urup, og hvor er der nogle gule streger, der viser, hvor meget jeg skal hoppe hen og hoppe fat. Og det her spiller bare sådan, nej, det eksisterer ikke. Vi har faktisk overhovedet ikke engang designet det til, at der er den rigtige måde at komme ned af den her klippevæg på, eller op for den sags skyld. Og så står man sgu lidt sådan og tænker, hvad fanden? Jamen, så må man måske så prøve at hoppe ned, eller måske kan man hoppe ud og hoppe og lande på de store blade, får man at vide, og så slår man sig ikke, når man lander og sådan noget. Og sådan er der meget. Altså, der er hele tiden sådan nogle lianer, hvor man kan komme op i træerne og være. Det til at begynde med så tænker, men halvdelen af spillet kommer til at foregå op i trætoppene, men det gør det ikke, for man kan ikke sådan ligesom komme fra det ene træ til det andet. Og sådan noget. Så det er også det, jeg mener med, altså, er det godt, eller er det skidt? Men jeg tror også bare, man skal på en eller anden måde ligesom sådan lade spillet være, hvad spillet er, og ikke på den måde lede efter de der sådan løsninger, der er hele tiden. Men omvendt, så er det også frustrerende nogle gange, fordi man ligesom kommer til sådan et sted, hvor man sådan, man forstår ikke rigtigt, hvad er det, I forestiller jer, at man skal gøre her? Jeg kan jo ikke bare kravle op af en lodret klippevæg, så det er ikke selv der vel, så hvad er det ligesom, jeg skal? Og det synes jeg på en eller anden måde er sådan lidt fascinerende, ikke? Der er meget få sådan nogle ting, der ligesom er placeret. Der er sådan nogle ting, man ligesom kan hoppe på, så bouncer man højt op i luften. Men det er sjældent, at det sådan er, nå, om det er, fordi jeg er i gang med den her mission, og jeg skal derop. De er mere sådan bare ude midt i skoven, og der er sådan blade, der ligesom sådan kaster en fremad, hvis man sådan skal løbe igennem. Er spillet random generated? Fordi jeg føler, hvad hedder det, jeg føler virkelig tit, at tingene er tilfældigt placeret. Mm. Og med det så mener jeg, at du ved, i alle, jeg tror, det er virkelig det, der er mit problem. Jeg er så imponeret over, hvad spillet kan grafisk, og faktisk også igen moment-to-moment gameplay. Mit problem er bare, at jeg synes ikke, de bruger de gaver, de giver sig selv. Mm. I stedet for at, du ved, at lave et fokuseret produkt, fordi man kan sagtens lave en open world, som er mere begrænset, og så altså, hvor der er kælet mere for detaljerne. Alle områder er for store, alle områder ligner hinanden. Altså, der er tre områder i spillet, mere eller mindre, ikke? Fire, hvis man tager de der polluted steder med.
Og det hele ligner bare hinanden, og der er ikke nogen steder gameplaymæssigt i en mission for eksempel. Der er ikke noget sted, der siger, nu skal du gå herover. Du kigger hele tiden sådan på dit huntersyn, eller hvad fuck det er, for at sige, nå okay, det er den vej. Og så går jeg i 2 kilometer, og så kommer jeg derhen. Det er sådan, du ved, der er ikke nogen... Jeg vil ønske, jeg havde lyst til at gå på opdagelse det her, i den her verden. Og det har jeg ikke. Fordi spillet har ikke lyst til at gå på opdagelse. Det er sådan, der er et par enkelte steder, som er sådan curated. Der er for eksempel en måde, man kan få sådan nogle, hvad kan man sige, sine ancestor powers eller et eller andet, ikke? Så går du ind, så finder du sådan en blomst, du igen knaller, for du fusionerer lige med den med din fucking hale, og så, hvad hedder det, yahoo! Og så har du lidt ekstra, evner. Og de steder er ofte ret flotte, men når du har været i sådan nogle grotter, så har du været dem alle sammen. Og det er lidt problemet med alle de steder. Når du har været på en base, så har du været på alle baser. Når du har været i et område af regnskoven, så har du været alle steder i den regnskov. Når du har været et sted i det, der hedder High Plains, som er de her kæmpe store marker, du har været alle steder. Det hele ligner hinanden. Det synes jeg nærmest er skandaløst. Men jeg kan godt mærke, at mig og David, vi sidder lidt alene her. Du opdagede godt, at de der træstammer, det var ligesom sådan, altså det er meningen, du skulle løbe på dem, ikke? Jo, der er for eksempel sådan en mission, hvor du skal fragte noget fucking, er det en bi? En hive queen eller noget lort, som du skal fragte fra et sted til et andet, den kan du ikke klare, hvis du ikke løber på de der fucking træstammer. Jo, det kan man sagt. Kan man det? Nå. Ja, man kan bare gå stille roligt. Ikke noget problem. Nå, men det er bare for at sige, at der er sådan træstammer, som helt klart ikke er randomly generated, ikke? Fordi de skaber ligesom sådan stier i skoven, og så er der sådan blomster på, som sådan er placeret, fordi du får sådan en fartboost af at gå igennem dem. Og de er lige præcis sådan, så hvis man trykker run ned, så kan man ligesom bare fyre afsted igennem skoven på de der træstammer der. Men mere skal der jo ikke end det, kan man sige. Men det var bare for at sige, eller for mig i hvert fald, jeg forstår godt, hvad du mener med, at man i princippet skal gå fra den ene ende af regnskoven til den anden. Men der er også en måde indbygget i spillet, som der ikke bliver sagt højt, som gør, at du kan gøre det hurtigere. Ikke? Altså du kan ligesom bare, zup, så zip-zapper du egentlig sådan relativt hurtigere afsted fra den ene ende til den anden. Ikke? Og jeg måske indrømme, at så synes jeg bare, at fordi jeg havde været inde og se, hov, jeg vil sgu gerne upgrade den der bue, eller den der rustning eller noget, så havde jeg hele tiden, jeg havde hele tiden 3 materials, jeg skulle prøve på at finde. Så jeg var hele tiden sådan i gang med at prøve, i stedet for sådan ligesom at gøre det til sådan en, nu vil jeg bare have det her mos, medmindre det var en specifik mission, ikke? Så prøvede jeg ligesom at finde det undervejs. Så jeg var sådan hele tiden, når jeg løb igennem skoven, og så scannede jeg lige for at prøve at se, kan jeg finde det her, og så, nå ja, der er noget, jeg kan samle op, og så var jeg egentlig videre, og så kom jeg ind til den næste mission, ikke? Så på den måde synes jeg ikke, at det er fordi, at der var en kæmpe stor variation i det, men jeg synes, det var underholdende for mig at ligesom bare eksistere i den verden og gøre det, man nu ville gøre, hvis man var sådan en 2,5 meter høj blå dude, der levede der. Jamen igen, altså det er jo et Ubisoft-spil på godt og ondt. Altså det er det virkelig. Hvad hedder det? For mit vedkommende, så hælder det jo nok mest i den negative retning, men jeg må indrømme, at jeg sagtens skal se, der er mange steder, hvor jeg er imponeret over spillet. Jeg tror bare hurtigt, så bliver jeg undervældet. Altså for det har jo været under produktion i rigtig lang tid. Men ja. Skal vi komme med vores konklusioner, eller i mere sådan overordnet sige, du har noget at sige det? Eller? Ja, jeg vil bare gerne lige vende, fordi en af de ting, som, altså jeg har vitterligt troet, jeg var sindssyg, fordi jeg synes, når jeg gik ind og læste om anmeldelser, så var de altid sådan relativt, i hvert fald langt over middel. Og jeg sad virkelig med den her tanke alene. Jeg kunne simpelthen ikke finde nogen, hvor jeg synes, udover dig mig, Morten, der havde lidt samme holdning. Især det med hacking game, kunne jeg slet ikke finde nogen. Men en anden ting, som spillet får ret meget ros for, det er det her flying mechanics. Hvad synes I om det, inden jeg bare lige siger min mening? Michael? Jamen det kan jeg sagtens sige. Jeg synes, når du får opgraderet den her ekran og får nogle flere elementer ind, så synes jeg, det fungerer ret godt. Man skal lige vende sig til det. Det her med, at du kan holde en knap inde, og så kigger du rundt omkring, og så kan du sætte den i den retning i stedet for. Så det er jo sådan lidt specielt at styre, men når man lige fik styr på det, så synes jeg, det fungerer ret godt. Jens? Jeg har faktisk ikke fløjet med den her fugl, der er specielt meget. Jeg har ikke brugt så meget tid på det i virkeligheden, fordi jeg er basically fast-travelet rundt, hvis jeg skulle det, søgte efter dem. Og ja, altså, lidt clunky med den ikran der, men også meget cool. Altså, jeg vil sige, jeg synes ikke, at det var, når man ligesom får den første gang. Det skal jeg så lige sige. De 2 gange i hvert fald, hvor man ligesom skal igennem sådan en tutorial for at få lov til at ligesom at binde det med først en ikran og senere hen den der dire horse, det var fucking latterligt. Altså fordi jeg var sådan, jeg forstår ikke, hvad det er. Der er et eller andet skjult her. Der er en eller anden terning, der bliver skjult, bliver rullet, og så lykkes det mig ikke for mig. Så nah, så prøver man en gang til. Nah, det lykkes ikke. Så prøver man ikke. Nah, og man var sådan,
Er det bare hardcoded, jeg skal fejle 6 gange, eller gør jeg noget forkert? Det synes jeg var fucking irriterende. Og jeg synes heller ikke, at når man endelig har fået den der og flyver i verden, så synes jeg slet ikke, at det var så imponerende, som det kunne have været. Fordi man egentlig på en eller anden måde, så kiggede man jo bare ud over den der regnskov der, og sådan noget. Og der er en eller anden mærkelig årsag, at der er sådan en sten, der svæver rundt op i luften. Men det gav ikke så meget. Men ellers så synes jeg sgu egentlig, det fungerede meget godt, det der med at flyve. Især synes jeg, det var fucking fedt at lige sige, hey, der er sgu da 2 af de der lærlige gyrokopter-svin oppe i luften. Jeg flyver sgu lige op, og så får de lige sådan en hvad hedder det, bombepil i hver vinge, eller i propellerne der, bang, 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 så styrer de ned, møgsvin, yeah. Nå, jeg skal finde noget bark. Vi ses. Gotta fight that bark. Hvad hedder det? Jeg synes, at jeg var rigtig glad, da det var, jeg fik den der Ikran og kunne flyve. Fordi jeg havde fucket op til at starte med. Jeg har jo lidt det her OCD, når der er den her verden med alle de her steder, hvor jeg kan se, jeg bør gå herhen, jeg har det her power, jeg skal have det her, alt det her tog, jeg skal opdage hele verden. Så går jeg i gang med det. Så jeg startede på rigtig mange af de her sidequests. Og det der med at løbe fra A til B hele tiden, det blev fucking dødsygt. Mm. Så lige så snart jeg fik min drage, eller fandt, at jeg kan flyve på, jamen så går det jo meget hurtigere, hvad hedder det, så det synes jeg jo selvfølgelig var, det synes jeg var rart. Jeg synes ikke, det er det bedste gameplay i hele verden, men jeg nød, at det gik hurtigere. Jeg tror, dragen er igen et rigtig godt eksempel for mig på hele spillet. Det er en fin idé, og visuelt er det flot og sådan nogle ting, men det er sådan, der er ikke noget, der er sådan helt gennemarbejdet. Ja, David? Det præcis det, jeg følte, fordi jeg var virkelig, altså, jeg synes hele optakten til det, altså, det var jo reelt mindre copy-paste fra filmen, altså hele scenariet, hvor du klatrer og alt det her, og du skal finde din egen, men når du skal bonde og alt det her, og den der scene, hvor du hopper ud over kanten, og den ligesom griber dig, og du ligesom kan gentage det flere gange, det synes jeg var fedt, og det er det, jeg synes, der bare var alt for lidt af, de der moments, som man kunne relatere sig til filmen. Det er ligesom det, du nævnte, Janus, det med de her blade, hvor man hopper ned. Det synes jeg var fedt, at man kunne opleve noget, sådan genskabe de her scener fra filmen. Men at flyve rundt, det var simpelthen noget af det kedeligste i hele spillet. Altså, det, ja. Jeg synes, det var så statisk. Altså, det, jeg følte ikke, jeg fløj. Jeg følte bare, jeg sad på et flyvende tæppe. En loading screen. Ja, lige præcis. Det var sådan, jeg havde det. Og når jeg dykkede med det, så synes jeg ikke, jeg følte, at der var sådan noget velocity, altså lidt ligesom, hvis man tager Spider-Man eller Horizon for den sags skyld, fordi jeg sad og tænkte på Horizon og Primal hele vejen gennem det her spil, hvor jeg tænker, ej, det er meget bedre der, at de bruger de her mechanics meget bedre, og Primal er et Ubisoft-spil, og jeg synes bare faktisk, mere eller mindre, det er bare en Primal 2 på en eller anden, på nogle ja, avatars derude. Og jeg kunne faktisk rigtig godt lide Primal faktisk, når jeg tænker tilbage på det, men det også var, der var mere dyrliv, der var en det var frygt, det, der... Der var en der var frygt, lave. Der var en der var frygt at være i skoven. Altså, du kunne pludselig bare blive angrebet af de her dyr. Og der var mange dyr. Okay, men ja. Jeg ikke pludselig bare nakket den der fucking Thanator? Jo. Hvor skærmen, den bliver hvid, og man er bare sådan, okay, hvad sker der her? Lige pludselig, så er man bare myrdet. Okay, jo. What the fuck? Men jeg siger jo ikke, at dyrene nødvendigvis skal være svære. Jeg savner bare, at der sker noget. Altså, det er sådan... Om det er også sket noget at blive myrdet, synes jeg. Men var det, var det en sidequest, der gjorde det? Fordi jeg prøvede, nu skal du løbe, og så løber jeg, og så pludselig... Ja, det var jeg. En sidequest. Og jeg kunne ikke finde ud af, altså, og den buggede for mig. Det var en af de andre ting, som buggede for mig. Og så på et tidspunkt kunne jeg fast travel, men jeg kunne ikke klare missionen efterfølgende. Jeg havde mange steder i det her spil, og igen, nu udstiller jeg jo mig selv, jeg havde mange steder, hvor jeg sad fast. Altså, fordi jeg simpelthen, du ved, jeg kunne simpelthen regne ud, hvad jeg skulle. Altså, det var sådan, jeg kunne ikke regne ud, hvad det var, jeg skulle finde, eller sådan nogle ting. Og spillet fortalte mig det ikke. Altså, det er sådan, den var ellers meget gavmild med, du skal gå herover, det er i det her område. Sådan ting. Men det var sådan, når den skal sidde og finde specifikke ting, så er du bare efterladt til dig selv. Og 100%. Så kan du gå ind, og så kan du læse, at det er i det her område, du skal være. Men hvert eneste område er jo fucking kæmpestort. Så jeg sad ofte og følte, at jeg sad fast. Og igen, det var sådan nogle øjeblikke, som også var med til at styrke den frustration, jeg nok har haft lidt med spillet her. Ja. Jamen, det giver det 100% ret i, fordi at det gør sådan ting, som jeg på papiret synes er meget interessant, ikke? Hvor du har den der questmarker, som er sådan en blå sky, og så går du derhen, og så står der ligesom op i toppen, ikke? Hvor du har dit nord- og sydvest-ting, så står der inside quest area. Ikke? Så på den måde synes jeg, det er meget fedt, at de ikke sådan bare tager dig i hånden hele vejen hen til at stikke din næse ned i lorten. Ikke? Pff, værsgo. Men...
nogle gange, hvis der for eksempel er niveauforskel eller noget der, så er det ret irriterende, ikke? Eller for eksempel, der er jo det der home tree, hvor man ligesom, den her Anahage-stamme, den hører til, og det, det er der, man er rigtig, rigtig meget spillet, man ligesom tilbringer. Og så, når første gang er der, så står der bare, find ham der i det der rum, og så står der bare, undskyld mig, men fordi der er ikke nogen pile på gulvet, eller et eller andet, hvad der kunne være i andre spillere. Altså, og du er jo inside quest area, det vil sige, der er ikke noget blå ting, der viser, hvor du er, hvis du kigger rundt med dit syn. Så du står bare sådan, okay, skal vade hele det her træ rundt, eller hvad? Og der er også nogle missioner senere hen, hvor man skal finde en, der er en mærkelig lyd om natten. Børnene synes, der er en mærkelig lyd om natten. Og så går man derhen, og så står man bare sådan, der er et bjerg her. Ved du, hvad jeg hader? Hvad skal jeg gøre med det her bjerg her? Skal jeg gå op på det, eller ned under det, eller ind i det? Hvad skal jeg nu, altså? Jeg hader allermest, når jeg er inde i de der homebases, og så spillet tror, at jeg fucking giver en fuck for det. Så der står sådan, du skal snakke med ham her, og siger ikke, hvor vedkommende er, så du går rundt og kigger, jamen alle de her fucking blå smølfer ligner jo hinanden. Er det dig, der er Ben? Er det dig, der er Ben? Er det dig, der er Ben? Nå, nej, okay. Altså, jeg synes, hold da kæft. Nå. Skal vi komme med vores konklusioner? For jeg har faktisk, jeg vil gerne spørge omkring. Ja. Hvad jeres frygt, forhåbninger for at Star Wars Outlaws er, fordi det er jo også Massive, der laver Star Wars Outlaws, men også, jamen, ja, hvor er jeg henne efter det her spil med Ubisoft? For der har jeg faktisk mange holdninger. Nå, skal vi komme med vores konklusioner? Michael, lad os starte positivt. Ja, lad os gøre det. Jeg vil lige sige en sidste bemærkning. Det her spil, det minder mig helt vildt meget om Halo Infinite. Sådan på knip på dig fucking selv. Du skal ikke fucking sammenligne det her. Jeg skal til at spille Halo Infinite, så. Ja, jeg får ikke købt en Xbox. Okay. Det bliver du glad for. Nej, men det de gør her, det er at den der sådan et storslået oplevelse med musikken også, det har vi slet ikke talt om, lyd og musik er jo sådan hele tiden, at du får den her følelse af, at det skal være storslået, og det gjorde Halo Infinite nemlig også godt. Jeg kunne rigtig godt lide Halo Infinite. Jeg kan også godt lide det her, så bare for jeg udfordrer dig. Nyn en melodi fra det her spil. Fordi jeg kan hurtigt Halo Infinite, det er fucking godt, når det begynder. Da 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 da. Det er så ikke Halo Infinite-melodien, der vel? Det er jo Halo-melodien, din papir. Ja, okay, det er den samme tema-melodi, som de har brugt i 27 spil. De har haft to filmer nu, det her. Nævn, syng Avatar-temaet. Jamen, jeg synes faktisk, at der er noget genkendeligt i det stadigvæk. Så, men det er den der store slå sådan lyd, der ligesom kører, ikke? Det er mit tema. Nå, lad mig komme med min konklusion, så I kan få savet mig helt ned her lige om lidt. Så, jeg har skrevet noget. Fuck, hvor godt. Hvordan laver man det perfekte Avatar-spil, som både tilfredsstiller fans af universet, og samtidig gør spillet tilgængeligt og underholdende for de mere casual gamere? Spørger man Ubisoft, så trækker man Far Cry-modellen ned over spillet og tilfører lidt nye game mechanics, som passer til universet. Men er det den rette tilgang til et Avatar-spil? Historien er på mange måder uinteressant og fungerer mere som et middel til at skubbe en fra A til B. Karaktererne, man møder, er mange, og for en, som er let ansigtsblind i forvejen, er det en virkelig svær opgave at holde styr på alle de forskellige blå mænd. Navnene er desværre heller ikke til meget hjælp, da de fleste hedder noget, der minder mere om japanske nudelretter end seje navier. Men der, hvor spillet skinner igennem, er i den massiv og detaljerede verden, Ubisoft har bygget. Her får du den ultimative Avatar-sandkasse, hvor du kan tilpasse din unikke karakter, navngive din ikran og finpudse stort set alle aspekter af gear og gejl. Avatar Frontiers of Pandora gør som en ægte føles som en ægte next-gen oplevelse, og man kan mærke, at Ubisoft har haft en respekt for kildematerialet og virkelig arbejdet hårdt på at levere en fantastisk oplevelse. På mange måder minder Avatar mig om Halo Infinite. Spillet lander ikke helt på det narrative, men stemningsmusik, lyd, grafik og gameplay er helt i top. Det her er den klassiske Far Cry Assassin's Creed-model, som er bragt ind i Avatar-universet, men det er implementeret godt, og i det store hele så fungerer det. Der er de klassiske sidemissioner, som mest af alt føles som fylde, men i sidste ende giver det blot spillerne en undskyldning for at bruge mere tid i spillet, hvis man har lyst til det. Så er du til Far Cry, lækker grafik og solid gameplay, så vil jeg varmt anbefale Avatar Frontiers of Pandora. 5 ud af 6. Okay. Nice. Må jeg gerne gå nu? Holy shit. Hold da kæft. De stjerner, de sidder løst på dig, hva'?
Okay, David. Nå. Min oplevelse med Avatar Frontiers of Pandora var som en rutsjebanetur. Lad os starte med det gode. Fra begyndelsen blev jeg grebet af spillets åben verden. Pandora, som vi kender fra Avatar-filmene, er bragt til live med enestående skønhed. Grafikken er uden tvivl imponerende, en af de flotteste virtuelle verdener, jeg har set i 2023. Naturens detaljer og de neonfarvede planter som aften er et syn for guder. Men, og her kommer et stort men, begejstringen for Ubisofts Avatar-spil begyndte at dale efter de første timer. Verden, så smuk som den er, føles overraskende tom. Dyrelivet, som kunne have tilføjet så meget, var skuffende, ensformig og begrænset. De såkaldte points of interest var stort set kloner af hinanden. Enemy camps og forladte hideouts manglede dybde og variation. Gentagelsesspillet blev hurtigt en konstant ledsager, og især hacking-delen fortjener kritik. Den fyldte alt for meget, og hver gang jeg gik i gang med endnu et hacking-spil, endte med et dybt suk fra min side. Faktisk så markant, at selv min kæreste kunne høre det i værelset ved siden af. Man spiller de her minigames så mange gange, at man efterhånden kunne gennemføre dem med lukkede øjne. Og så er der indsamling af materialer. I starten var det ret underholdende, men hurtigt blev det også ensformigt. Forestil dig, at du plukker det tusinde stykke bark fra et træ, og endda kun om aftenen, og helst gerne i en smule regn. Og så er der flyvningen. Første gang jeg mødte Ikran, det flyvende væsen, der var virkelig spændende. Men alt for hurtigt blev det ensformigt og en stiv oplevelse at flyve på dem. Noget, der burde have været højdepunkt i spillet, mistede desværre sin charme alt for hurtigt. Jeg oplevede også en del tekniske problemer, som forstyrrede spillets flow. Bugs, der krævede genstart af spillet for at fortsætte missioner, eller mechs, der kunne skyde gennem vægge, hvilket var ekstremt frustrerende. Jeg savner også lidt flere våben og et lidt skarpere combat. Jeg synes, når man sammenligner det med et Far Cry-spil, er vi gået lidt tilbage i udvikling og innovation. Historien, den tilføjer desværre ikke noget særligt til Avatar-universet. Og den sidste skuffelse. Spillet inkluderer ikke elementer fra den nyeste film, Way of the Water. What the fuck? Forhåbentlig kommer der en DLC med netop dette, så vi kan få lov til at udforske Pandoras hav. Sammenlignet med et spil som Horizon Forbidden West, falder Avatar Frontiers of Pandora kort. På trods af sin visuelle pragt, kæmper spillet med gentagelser, tekniske problemer og en mangel på dybde i både gameplay og fortælling. Det, der begyndte som en fortryllende rejse, endte desværre i skuffelse. 2 ud af 6 stjerner. Okay, hvad hedder det? Jens Hasseris. Okay. Avatar Frontiers of Pandora er en perle i skidtet. En perle, man skal have en særlig smag for at nyde. Du kommer til at bruge lige så meget tid på at være til stede i verden, som du kommer til at bruge tid på at slås. Der skal samles frugt og mos, du skal lave mad, og du skal huske at spise. De missioner er ofte at hjælpe de forskellige Na'vi-stammer, og for eksempel skal du lære at sy eller lave mad, og mere end det, end du skal skyde ADA, altså mennesker, ned. Det er et spil med et budskab, som det klasker lige op i ansigtet på dig igen og igen. Respekt for naturen er lige med godt, forurening er lige med lort. Og så er de forskellige Na'vi-karakterer bare skidecharmerende. Ja, det må jeg sige, det synes jeg. Jeg køber 100% ind i at være The Sardentu, og elsker at høre dem sige det til mig igen og igen. Men Avatar er på ingen måde et perfekt spil. Der er fejl, som vi også har været inde på her. Men det er et spil, hvor fejlene virker som en smule brændt skorpe på en ellers utrolig lækker pizza. Og næste gang bliver det helt sikkert perfekt, når det lige får rettet op på de der ting der. Alt i alt, 4 ud af 6 stjerner. Okay. Jamen, så lad mig slutte det her. Jeg har også skrevet lidt op. Okay. Avatar Frontiers of Pandora er et af de flotteste spil, jeg har spillet til dato. Men det er desværre også det pæneste, jeg kan sige om det. For i sidste ende er spillet ikke mere end en flot indpakning, og hvis du riser bare lidt i lakken, så opdager du hurtigt, at spillet er stort, men tomt og fyldt med genbrug. Spillet har absolut ingen nye idéer, og huser kun copy-paste missionsstrukturer fra samtlige Ubisoft-spil de sidste 10 år. Historien er dræbende kedelig, og ingen at de blå avatars skiller sig ud som karakterer. På trods af at have en flot stor verden, så er der ikke meget i den.
Alle omgivelser ligner hinanden, og der er ingen variation af fjender, og samtlige missioner minder om hinanden. Spillet har et solidt moment-to-moment gameplay, men du har intet spændende at bruge det til. Spillet ligger op til stealth med bue og pil, men så snart du skyder bare én fjende, så opdager alle modstandere, hvor du er, og det er vildt utilfredsstillende. Hvad der også føles utilfredsstillende er at løbe igennem en stor, tom jungle og aldrig møde nye væsener eller modstandere, som du kan kæmpe imod. What the fuck? Hvis du er fan af Ubisoft-spil, såsom Far Cry-serien eller Assassin's Creed, så er der helt sikkert noget at nyde her. Men for en, der har fået nok af den formulariske, idétomme opbygning, så er det her bare en generisk, undervældende B. Ikke desto mindre en ekstremt flot B, som trods alt har et okay gameplay. Og derfor så får spillet lige præcis 3 ud af 6 stjerner af mig. Ja, okay. Så har vi faktisk vi har ramt et rimelig bredt spekter her alle sammen. 2, 3, 4 og 5. Jeg tror aldrig, vi har været så uenige om et spil før. Mm-hmm. Jeg spurgte jo inden, at vi lige kom med vores konklusioner. Altså, ja, Michael, du er jo nok aldrig været, altså haft større tiltro til Ubisoft, efter at have spillet det her spil. Og det tænker jeg skrev til Lau, dengang han anmeldte Assassin's Creed Mirage, at han var virkelig rundhåndet med hans karakter, fordi det spil, synes jeg virkelig, var dårligt. Så det er ikke, fordi jeg har sådan en Ubisoft er de mest fantastiske. Jeg synes, de har lavet nogle misser igennem tiden, det synes jeg. Men det her spil, det giver mig bare en tro på, at Star Wars Outlaws, det også kan blive rigtig godt. Fordi det er jo den her verden, du gerne vil bygge op, og hvis man sidder som fan af Avatar, så tror jeg, du får en fed oplevelse her, fordi du får hele Avatar-oplevelsen, og det tror jeg på, at de også kan lave i Star Wars, så jeg har ret stor tiltro til Star Wars Outlaws. Ja. Jeg vil også gerne medgive, at det her det er bedre end Assassin's Creed Mirage, og jeg synes også, at hvis man, og jeg har det mærkeligt, ikke også, fordi jeg synes virkelig, at Assassin's Creed Mirage er et helt forfærdeligt spil. Men ved at købe Assassin's Creed Mirage, så støtter man op om to ting. Man støtter op omkring, at spil ikke behøver at koste 650 kroner, fordi det er et spil, som kostede under 360, tror jeg det var. Men i hvert fald et billigt AAA-spil, hvis man vil kalde det. Og derudover, så støtter man op om tanken om, at spil ikke behøver at være de her kæmpe store open worlds, som Avatar er. Jeg synes bare, Assassin's Creed Mirage er så elendigt et spil. Så hvis vi nu ser bort fra det, så synes jeg helt klart, at du skal købe Avatar i stedet for. For jeg synes trods alt, der har du noget at vise frem til folk, der sådan vil se, hvad din konsol rent faktisk kan gøre. Og som sagt, hvis du hengiver dig til Stockholm-syndromet, så skal du nok med tiden lære at elske det her spil, ligesom Janus. Okay. Prøv, jeg venter lige med min tanke sådan til Ubisoft generelt, og så vil jeg gerne høre Janus' tanker omkring det. Hvor er du henne, sådan, når du kigger på Ubisofts fremtid nu her? Fordi de er jo et spændende sted. Ser du gerne, at de kaster sig mere over de her licens, IP'er, som for eksempel Avatar og Star Wars, eller vil du gerne have, at de ændrer deres formular? Altså, hvor er du henne i forhold til Ubisoft? Jeg har ikke spillet de her formularspil, som I snakker om, i afsindelig lang tid. Altså, ingen Ubisoft-spil, ikke? Jeg kan slet ikke huske, hvad det sidste havde været. Det havde været sådan noget, måske Ghost Recon for 2-3 spil siden, eller et Assassin's Creed lige efter Black Flag, eller et eller andet. Jeg har ikke spillet dem i lang tid, men jeg er selvfølgelig 100% bekendt med formularen. Så på den måde er jeg også et eller andet sted, hvor jeg er sådan en lille smule, lad mig nu se, hvad Ubisoft... Ej, det passer sig ikke. The Division har spillet både 1 og 2. Men hvad er det egentlig, de kan? Og sådan noget. Og så i den forstand kan man så sige, jeg kommer jo ikke langt væk fra stammen, når jeg så vælger endnu et spil fra Massive her, og også ser rigtig meget frem til lige præcis Star Wars Outlaws, som jo ikke bare er lavet af dem, men, og det havde jeg faktisk lidt glemt, men jeg bemærkede det her med, at Avatar her er lavet den her Snowdrop Engine, som Massive har, som så også bliver brugt til Star Wars Outlaws. Så derfor så tænkte jeg bare sådan, holy shit, man. Det kommer til at være et Star Wars-spil, som jeg kan se så flot ud, som det her kan. Og så må man jo sige, jeg håber jo selvfølgelig helt sindssygt meget, at de kigger på Star Wars Jedi Survivor og Fallen Order, som hvad kan et Star Wars-spil gøre? Ikke? Fordi det er jo, der er jo på en eller anden måde også en open world-ish ting, de har kørende der, ikke? Og hvis de kopierer det, så vil det være super fedt. Eller Horizon for den tages skyld, ikke? Hvis de tager den der model ind, som jo alt den er lige...
vil passe bedre. Altså på en eller anden måde, så synes jeg også, at Avatar, det gør, er, at de ligesom sådan anerkender, at jamen, den her verden er ikke et sted med en hel masse sådan befolkede storbyer. Altså sådan, det er sgu ikke sådan, det er ikke den verden, man er i. Mm. Man møder egentlig, der er relativt mange, om som siger mange. Der er hele tiden nogle små blå folk, Navi, rundt omkring ude i skoven om løber rundt. Og det er til gengæld ret plat, fordi de siger hele tiden det samme, og det er super generisk, og så står der sådan tre gutter, og så rundt om en fisk eller et dyr, og så går man hen til dem, og så giver de et eller andet stykke mad, og så går man videre. Så det er meget, altså, de har i hvert fald overhovedet ikke udnyttet det, men jeg synes ikke, man kan klandre det, at der ikke er flere lejre med ordentlige quests og sådan noget. Men det, jeg tror bare, det er et valg, at det ikke er sådan. Jeg tror, det er spillet, gør det her. Det vil sige, jeg forestiller mig ikke, at de laver Star Wars Outlaws, ligesom som Avatar. Så i den forstand tror jeg, at det bliver bedre i jeres optik, og også et fedt spil i min optik. Jeg er super, super stadigvæk, hele tiden, som jeg har været forventningsfuld til Star Wars Outlaws. Og også nysgerrig på, hvad Ubisoft finder på. Altså, det sjove er, at jeg på en eller anden måde, så synes jeg jo egentlig ikke, at Avatar sådan ligger lige til højre benet. Altså langt hen ad vejen er det jo... Hvad skal det spil egentlig handle om? Og jeg synes jo egentlig, at vores karakterer her vidner lidt om det samme. Altså i min optik har de købt ind i den lore, som der ligger i de film, ikke? Det er James Cameron, der efter han er begyndt at dykke, går sindssygt meget op i forurening og natur, ikke? Altså det er måske ikke så meget det her spil, men det er jo for fuck's sake det, at Way of Water den handler om, ikke? At det er, han har brugt de sidste 10 år i en ubåd, og er sur over, hvordan vi forurener haven, ikke? Og det, den budskab har det jo ligesom ført ind i det her spil her. Jeg ved ikke engang, hvor det var på vej hen med det, men det er ikke så oplagt, synes jeg. Og så selvom det er en stor IP, og Star Wars er selvfølgelig også en kæmpe stor IP, så synes jeg alligevel, at de tager nogle chancer, de gør noget nyt, de prøver et eller andet her, og det synes jeg faktisk er super spændende at se. Jeg glæder mig til, hvad det ellers skulle være, Ubisoft kan finde på. Og så er jeg sgu lidt bange for det der med Assassin's Creed, fordi undtagen i arkaden. I arkaden, der tror vi åbenbart, at fremtiden for Assassin's Creed, det er Mirage i små bidder. Men alle andre mennesker, jeg hører på nettet, de siger, det næste, det er Assassin's Creed Infinity, og det bliver sådan en game as a service model. Vi siger ikke, at vi ikke tror, at det, altså, jeg siger bare, at vi håber på, at de går retningen, som er Mirage, i stedet for, altså, og Infinity, det er jo, vil bare lige understrege, det er jo lige præcis, at det er mere en hop. Det er en hop, hvor du køber ind på forskellige Assassin's Creed-spil, for eksempel, så tager du ud på de forskellige eventyr, så kan de være store eller små. De har bare lyttet lidt for os, som om, og jeg har hørt på dig, Nikolaj, hvor jeg troede sådan, nå okay, det kommer til at være sådan små bidder af Assassin's Creed, og så hører jeg andre podcaster, så det var sådan, nej, altså Assassin's Creed, det kommer til at være fucking Fortnite, altså, og ja. Så køber man små DLC'er, og Mirage var i virkeligheden måske sådan en prøveballon på, hvad sådan en DLC, hvad man skal kalde det, kunne være til Assassin's Creed Infinity. Nå, det var et lang rant. Undskyld. David, hvad håber du på i forhold til fremtiden for Ubisoft? Altså, der er uden tvivl mange, der kan lide det spil, og de reviews, jeg har hørt efterfølgende, fordi jeg var nødt til at finde ud af, om jeg var blevet sindssyg, der har de alle sammen sagt det samme, at de elsker Avatar-filmene. Jeg elsker ikke Avatar. Til gengæld elsker jeg Star Wars. Og man kan sige, når Star Wars Outlaws kommer, så kan man nærmest sige, at hvis der var et hacking-spil, ville jeg så have det. Det kommer an på, hvor godt den her verden kommer til at være. Hvis den er tro til loven og Ganon og alle de her ting i forhold til Star Wars-universet, så kommer jeg til ældste og kan måske se igennem de der små ting, som jeg kritiserer det her spil for, måske. Fordi jeg er en dedikeret Star Wars-fan, og det er det, jeg går op i. I forhold til, om Ubisoft gør det rigtigt, det tiltrækker i hvert fald et større publikum, uden tvivl. Så det er helt klart det rigtige. Hvis de kan få de her store licenser, så er det jo det, de skal gå efter. Og du nævnte Sparks of Hope. Hvis de kan lave flere samarbejde med sådan nogle store... altså, de viser deres sande muskler, og hvis de kan begynde at kombinere forskellige andre talenter sammen, det synes jeg kunne være fedt, hvis de fortsatte det på en eller anden måde. Fordi Ubisoft kan jo godt en masse ting. De har bare lige brug for nogen, der ligesom kan tilføje lidt ekstra krydderi til deres spil. Og det håber jeg også, at vi kommer til at se meget mere i fremtiden. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til Star Wars Outlaws fortsat. Jeg synes, hvis der er noget, som det her spil viser, så er det, at de har styr på deres grafikmotor. Så jeg er sikker på, at man kommer til at få et grafisk imponerende spil med det her Star Wars spil. Jeg tror, der hvor jeg er nervøs, det er, at jeg har ikke set Ubisoft fortælle en god historie siden Child of Light, tror jeg. Og det er ikke engang sådan rigtigt Ubisoft-spil. Far Cry, hvad hedder det, Blood Dragon og 3, kunne jeg rigtig godt lide historien i, men det var også meget mere stemninger, end det var. Så jeg er spændt på,
hvordan de klarer det narrative. For mig så har det narrative altid været noget, der fylder rigtig meget i Star Wars-spillene, fordi de er jo kanon. Det her, det er rent faktisk noget, der foregår, du ved, i universet, som man sidder og elsker og konsumerer i film og tv. Så det er jeg spændt på, og Avatar-film eller spillet her har ikke gjort mig mere tryg ved det. Men det har gjort mig tryg ved, at de respekterer loven. Det er også nogle gode pointer, som både Janus og Michael kommer med, at de tydeligvis går all in på det her, hvad det betyder at lave et Avatar-univers. Så det synes jeg er fedt. Nu må vi se, hvordan det går. Jeg håber på faktisk, at Ubisoft går mere den her licensvej. Og det er fordi, jeg tror, ved at have de her licenser, så gør de sig lidt mere umage. Altså, det, selvom jeg ikke kan lide det her spil helt vildt meget, så er det tydeligt igen, at de har gjort sig umage på at næle stemningen og gøre sådan, at når James Cameron, han sidder og spiller det her spil, så er han imponeret over det grafiske, og han er, og føler, at hans univers bliver respekteret. Og det er det samme med Super Mario-spillet, plus Rabbids, eller hvad det hed, som de lavede. Så jeg er fortrøstningsfuld, men jeg håber simpelthen snart, at de begynder at gentænke den her struktur. Fordi prøv at, de har lavet det samme spil, hvis man er rigtig, rigtig hård, siden det første Assassin's Creed-spil. Og det, der skal simpelthen snart til at gentænkes noget. Det bliver simpelthen for trivielt. Og tror I, de gentænker det med Star Wars? Det kunne jeg godt tænke mig at spørge om, fordi der er en ting, jeg rammer ved det her. I alt promoveringsmateriale omkring Avatar, så har du egentlig oplevet sådan en meget narrativ drevet historie. Det er en kvindelig Navi, du spiller som, og hun har været i alt det her. Og jeg spiller som en mand. Ja, præcis. Men det så du aldrig i det her promoveringsmateriale. Der var det som om, det sådan var meget historiedrevet. Og så rammer du lige så snart, du starter spillet, den der klassiske Ubisoft-model. Nå, men nu skal du lige lave din egen figur, og så kan den se ud, som du vil, og så videre. Gør de det i Star Wars Outlaws også, eller tror I, det bliver en... Nej, jeg tror 100%, at der er du hende her. Altså, det er, jeg tror, der er det så stramt, og der igen, fordi det er lore, og så videre, der, så jeg tror, der er der ikke nogen vej udenom. Men jeg er spændt på, hvad de gør, og jeg tror faktisk, altså baseret på, hvad jeg har set, da de viste gameplay frem og sådan nogle ting, så er det lige præcis her, hvor jeg føler, okay, her udfordrer og udvider de måske den formular i gåsøjne, som de har opbygget her. Fordi jeg så har ikke umiddelbart set, at du bare laver Avatar, Far Cry, Assassin's Creed ting der. Spændende. Alt andet lige må det jo også være til dels et andet team. Altså det team, der har lavet Avatar, kan jo ikke nå at lave Star Wars. Det er jo i gang lige nu, ikke? Så. Ja, helt sikkert. Jeg tror, Massive er et stort studie, og de sidder også og arbejder på... Nej, de har siddet og arbejdet på de her to spil. Ja. Okay. Nå, prøv at mine damer her, det har været vores anmeldelse af... Jeg skulle til at sige Assassin's Creed, men det er jo ikke Assassin's Creed, det er det kun næsten. Det er Assassin's Creed med blå mænd. Det er Avatar, Frontiers of Pandora, vi har siddet og spillet, og jeg vil sige... Det er, for mig, og igen, jeg er det jo kun tre små stjerner, men hvis man lytter til Michael og Janus, det synes jeg, man skal gøre, og hvis man godt kan lide Ubisoft-formularen for andre spil, så køb det her, når det er på tilbud, og det er det faktisk nu. Det er allerede faldet ret meget i pris, og jeg var lige bare sådan at google hurtigt. Man kan faktisk lige nu i dag købe det for 350 kroner i Elgiganten, og det synes jeg er en skarp pris. Det synes jeg helt klart. Hvis du bare er lidt interesseret i det her spil, så få fat i det for den pris. Jeg er helt sikker, hvis man ikke forventer, at man skal plukke en hel masse, og det prøver jeg at sige, uden at være nedladende, altså fordi der er rigtig meget tid, hvor man ikke skal slås. Altså det skal man ikke. Man skal bare løbe rundt i den der skov der. Altså sådan er det bare ikke. Altså hvis man på en eller anden måde synes, at det er sjovt i alle mulige andre spil, man også skal det, jamen så kan man få det fint nok her, tror jeg. Og ellers så tror jeg også, at det her det er et spil om et halvt år, eller sådan noget, at så kommer det på Game Pass. Det vil jeg bare sige. Og det er igen baseret på, hvad Ubisoft har gjort med nogle af deres andre titler. De er enten kommet, Valhalla kom relativt hurtigt på, jeg tror faktisk, det var PlayStation Plus, det kom på, hvad hedder det i sin tid, så vent og se. Hey, det var... Nej, David, du ligner, jeg gerne vil sige noget. Jeg vil bare sige, at det har været et hektisk spilår. Jeg vil synes, man skal måske lige lytte til jeres top 5, og lige vurdere, hvad det er, man skal spille først, hvis man ikke har spillet nogen af dem. Fordi hvis... helt sikkert. Jeg tror, der er nogle bedre spil, man kan bruge sine penge på, lige i øjeblikket. Helt sikkert. Uden selvom det er på tilbud. Og som du siger, det kommer højst sygt på Game Pass meget snart næste år. Ej, men jeg synes helt klart, hvis man ikke allerede har lyttet til Arkadens top 5, hvor vi kårer den officielle top 5. Ja, Janus, vi har slet ikke snakket sammen, efter at vi rev hinanden
rev hinanden fra hinanden. Hvordan Morten var det? Har været blokeret på Messenger her, lige frem til kort før, at han skulle sende mig linket til, så vi kan optage. Fordi hvordan, det var simpelthen så blodigt. Det var din første Game of the Year episode, du var ikke med sidste år. Hvordan var det? Det var super sjovt, det må jeg sige. Og der er nogle ting ved vores diskussion, som jeg synes er helt vildt grineren, hvor at... Du skal ikke afsløre noget. Nej, det kan jeg godt, fordi ja, lidt, men vi diskuterer lidt for at diskutere, vil jeg sige. Der er nogle ting, der faktisk er afgjort, og så sidder vi bare og diskuterer helt sindssygt meget, bare for at ligesom bare... Det synes jeg er ret grineren. Ja, nå. Prøv at, mine damer og herrer, tusind tak, fordi I har lyttet med, og det var både den første, ja, teknisk set den første episode her i 2024, fordi den kom den 31. kl. 22. Så, altså december, så ja. Godt nytår alle sammen. Vi ses. The Na'vi will fight on your side against the RDA. I am Na'vi, and I will protect Pandora. Sivako!